Her begynder en roman af Bram Stoker. Første del. Dracula-borgen. Første kapitel. Lige så snart toget var kørt fra Budapest, følte Jonathan Harker, at han forlod Vesten og kom til Østen. Han havde aldrig før været uden for England, og havde i forvejen fundet alting mærkeligt nok. Nu var det endnu mærkeligere. Maden, som fik hans mund til at føles, som om den brændte. De ukendte sprog. Det vidtstrakte åbne Donauland og selve den store flod. Ved hver station så han farverigt klædte landsbyfolk, og de fik ham til at føle, at han var kommet til en anden verden. Der ville blive så meget at fortælle Mina, den pige han skulle giftes med. Senere, alt som toget kørte mod nord, ændrede alting sig igen. Her var der bjerge, tætte skove og rivende floder. Der lå borge på klippetoppene, der var så høje, at Jonathan kun kunne kigge målløst på dem. Han håbede, at den borg, han skulle besøge, ville være som disse. Det var næsten blevet mørkt, da han ankom til den hyggelige gamle by Bistritz, hvorfra der gik en vej over bjergene til Bukovina. Han havde rejst i 2 dage, siden han forlod Budapest, og han var træt. Så det glædede ham, at den gyldne krone, det hotel, hvor grev Dracula havde arrangeret en overnatning for ham, virkede hyggeligt og venligt. Hotelværten viste ham op på et rent og tiltalende værelse med udsigt til en gård, hvor der voksede et par frugttræer. Jonathan tog et bad og gik nedenunder for at spise. Der lå et brev ved siden af hans tallerken. Kære Mr. Harker, de er nu ankommet til Transylvanien. Jeg ser med glæde frem til at modtage dem. Sov godt i nat og tag 3 i morgen eftermiddag med diligencen til Bukovina. Jeg har bestilt plads i den til dem. På det højeste punkt i bjergene vil min private vogn vente på dem og køre dem resten af vejen. Jeg håber, de har haft en god rejse fra London. Jeg er sikker på, at de vil nyde deres ophold i mit smukke land. Deres ven, Dracula. Hvor venligt, sagde Jonathan, og hvor har han dog arrangeret min rejse godt. Men da han spurgte hotelværten, hvordan brevet var blevet afleveret, virkede manden ilde til mode og lod, som om han ikke forstod tysk. Og da Jonathan forsøgte at få noget mere at vide om Dracula-borgen, virkede det, som om manden havde noget imod at tale om det. Han ville kun sige, at den lå langt fra Bistritz, og at han aldrig havde været der. Det var mærkeligt. Men da Jonathan den følgende eftermiddag gik ned til diligencen, opførte hotelværtens kone sig endnu mere besynderligt. Han skulle netop til at sætte sig ind på sin plads, da hun kom hen til ham med et forskræmt udtryk i ansigtet. Er de virkelig nødt til at tage dig op? Spurgte hun. Jonathan kiggede forbavset på hende. Jeg er ikke taget hertil fra England for at holde ferie, svarede han. Jeg er her i forretningsøje med, og ikke for at more mig. Er der nogen grund til, at jeg ikke skulle tage dig op? Vær forsigtig, sagde hun, og lagde hånden på hans arm. Det er farligt. Jonathan prøvede at smile, men det lykkedes ham ikke. Farligt? Hvordan kan det være farligt? Jeg skal blot besøge deres grev Dracula. Dette gjorde hende meget ophidset, og hun slog fra tysk over i et sprog, han ikke forstod. Andre, der stod i nærheden, gav deres besyv med, og til sidst tog kvinden et kors, hun gik med på brystet, og hængte det om halsen på Jonathan. Hun virkede så alvorlig, at han ikke kunne sige nej, selvom det var usædvanligt for englændere at gå med kors, og det føltes mærkeligt for ham. Han gik ind i diligencen, og kusken satte hesten i gang. Folkene på torvet gjorde korsets tegn, og det var det sidste, han så til Bistritz. Svæver vi i så stor en fare, at vi behøver alle disse velsignelser? Spurgte Jonathan smilende. Nogen af os kunne meget vel få brug for dem, svarede en anden passager med alvor i stemmen. I nogen tid fik landskabets usædvanlige skønhed Jonathan til at glemme alle disse besynderlige ting. Grev Dracula kunne med rette være stolt af dette land. Der var blomstrende træer, grønne marker, bondegårde af træ, rivende bække og floder og, til stadighed, den tætte, mørke skov. Vejen var dårlig, men kusken kørte til, som om han ønskede at få rejsen overstået så hurtigt som muligt. Senere, da vejen begyndte at gå op i bjergene, blev han nødt til at sagne farten. Jonathan ønskede at stige ud og gå ved siden af vognen, men det ville kusken ikke høre tale om. Nej, nej, sagde han. Ulvene på disse kanter er farlige.
Da det blev mørkt, blev passagererne nervøse, og kusken pressede hestene endnu hårdere og gjorde kun holdt et øjeblik for at tænde sine lygter. Til sidst nåede vejen sit højeste punkt og gik i nogen tid mærken op eller ned. Det sted, hvor grev Draculas vogn ventede, måtte ligge her i nærheden, tænkte Jonathan. Pludselig begyndte de andre passagerer at velsigne ham, præcis som folkene foran hotellet. Var dette en normal skik, eller var der virkelig fare på færd? Så standsede diligencen. Den ventede. Alle sad i tavshed og betragtede de brændende lygter og de rastløst pustende heste. Der er ikke nogen vogn her, sagde kusken, da der var gået et minuts tid. Den engelske herre er ikke ventet. Han må hellere tage med til Bukovina og vende tilbage i morgen, eller endnu bedre i overmorgen. Det allerbedste for ham ville være slet ikke at vende tilbage, sagde en passager. Netop da hørte de lyden af endnu en vogn bag diligencen, og så dukkede fire sorte heste op. På kuskesædet sad en høj mand med en stor sort hat på hovedet. Hatten skjulte det meste af hans ansigt, bortset fra øjnene, som skinnede rødt i skæret fra lygterne. Du kommer tidligt i aften, min ven, sagde han på velklingende tysk. Kusken fra Bistritz svarede ikke. Han var tydeligvis bange. Du kommer tidligt i aften, sagde den anden igen. Den engelske herre havde travlt. Det var måske derfor, du ønskede at tage ham med til Bukovina. Du kan ikke skjule dine tanker for mig, min ven. Han fortrak munden i et væmmeligt smil, og lyset ramte hans tænder, der var usædvanligt hvide. Kusken fra Bistritz sagde stadig ingenting, men skyndte sig at springe ned og bar Jonathans kufferter over i den anden vogn. Jonathan steg også ned, og den nye kusk hjalp ham ind i vognen. Han blev urolig til mode, da han mærkede den andens stærke, tynde fingre bore sig ind i sin arm. Vognen fra Bistritz forsvandt i mørket, og pludselig følte Jonathan sig meget ene. Det er koldt i aften, sagde kusken. Her er noget, de kan tage over dem. Min herre sagde, at jeg skulle tage mig godt af dem. Der er en flaske under sædet, hvis de får lyst til at drikke. Han sagde ikke mere, men vendte vognen og kørte ind på en sidevej, Jonathan ikke tidligere havde lagt mærke til, og som førte højere op ad bjerget. Mens de kørte afsted, kunne Jonathan i begyndelsen ikke se noget. Det var nu fuldstændig mørkt udenfor, og vognen havde ingen lygter. Men han kunne hele tiden høre lyden af ulve, der hylede af hinanden gennem dalene. Som de kørte videre, blev lyden højere, indtil det var, som om der var ulve hele vejen uden om dem. Og da Jonathan stirrede ud i mørket, så han, at der faktisk var ulve hele vejen uden om dem, som en eskort. En ring af røde øjne bevægede sig afsted med samme fart som hestene. Kusken syntes ikke at tage sig af det, men hestene var bange, og når ulvene kom for tæt på, råbte kusken til dem, som man kan høre andre råbe til deres hunde. Det var som en lang, uhyggelig drøm, og det varede ved, til vognhjulene gav en lyd, der viste, at de var kørt ind på Draculaborgens gårdsplads. Andet kapitel, side 10. Vognen kørte, og Jonathan stod tilbage foran en kæmpe stor jernbeslået dør. Han kunne ikke få øje på nogle vinduer i stueetagen, men et stykke højere oppe var der et lys, som viste, at borgen ikke var tom. Der var ingen dørklokke, så han kunne kun vente på, at der kom nogen og lukkede ham ind. Han stod i nogle minutter og lyttede til ulvene, før han hørte en lyd på den anden side af døren. Den gik op, og der stod en høj, mørkhåret, sortklædt mand med en sølvlygte i hånden. Han smilede og sagde, "Mit hus er deres. Kom trygt og sikkert indenfor og efterlad noget af den glæde, de bringer med dem." "Greve Dracula?" spurgte Jonathan, i det han tog imod den andens udstrakte hånd og mærkede dens stærke, kolde greb. "Jeg er Dracula, og det er mig en fornøjelse at modtage dem som gæst i mit hus, Mr. Harker. Lad mig tage deres kufferter. Det er sent, og mine tjenestefolk er gået til ro." Jonathan tog lampen og fulgte ham op ad trappen og gennem et stort, veloplyst værelse, hvor han til sin glæde så en stor tændt kamin og et dækket bord, til et sovekammer. Greven deltog ikke i måltidet. Han sagde, at han allerede havde spist. Så mens Jonathan spiste, læste greven det brev, som Jonathan havde taget med fra den gamle Mr. Hawkins, den sagfører, han arbejdede for.
Han virkede tilfreds og rakte det til Jonathan, så han kunne læse de gode ting, Mr. Hawkins havde sagt om ham. Efter middagen satte de sig foran kaminen og snakkede. Jonathan var glad for, at greven var god til engelsk, og greven virkede fornøjet over at have nogen at tale engelsk med. Det var ham, der havde mest at berette, hvilket gav Jonathan en chance for at studere hans ansigt. Det var et usædvanligt ansigt. En kraftig, velformet næse, meget spidse ører, røde læber og skarpe, hvide tænder. Men det mest bemærkelsesværdige ved ham var hans unaturlige bleghed. Han måtte have været gammel, men virkede alligevel stærk og handlekraftig. Jonathan lagde også mærke til hans hænder, der havde hårvækst på indersiden og lange, spidse negle. Han kunne ikke lide, at greven, mens han talte, samme tider berørte hans arm. Og lugten af grevens ånde gjorde ham dårligt tilpas. Det var en lugt af død. Er det mon derfor, folk er bange for ham, tænkte Jonathan. Omsider sænkede stilheden sig i borgen, men udenfor kunne ulvene stadig høres. Mine børn er en smule ophidsede i nat. Det er så sjældent, vi får gæster, sagde greven. Han rejste sig. Det var ved at blive lyst, og den første nat i Dracula-borgen var omme. Jonathan var træt og sov længe. Da han var stået op, gik han ind i det værelse, hvor han havde spist aftenen i forvejen, og fandt bordet dækket op med morgenmad. Der stod en kaffekande foran kaminen. Nu kunne han se, hvordan Dracula-borgen virkelig så ud. Den var gammel og støvet, og bar præg af at være blevet benyttet i århundreder. Men den kande, han skænkede kaffe af, var af guld. Da han havde spist, så han sig om efter en klokke, så tjenerne kunne få besked om, at de godt kunne fjerne tallerkenerne, men der var ingen klokke, og der var ingen tjenere, i hvert fald ikke i den del af slottet, hvortil han havde adgang. Mange af dørene var låst. En dør, der ikke var låst, førte ind til en stue fyldt med bøger, og til sin overraskelse fandt han engelske bøger og aviser imellem dem. Han satte sig ned for at læse, og der sad han stadig samme aften, da greven dukkede op. Jeg er glad for, at de har fundet ud af at gøre dem det behageligt, sagde han. Siden jeg besluttede at købe et hus i England, har jeg prøvet at lære noget om englændernes levevis. Jeg kender desværre kun sproget fra de bøger, jeg har læst, men jeg håber, jeg kan lære det bedre ved at snakke med dem, Mr. Harker. Derfor håber jeg ikke, at de har tænkt dem at forlade min borg lige med det samme. Og mens de er her, fortsatte han, så må de endelig huske, at jeg stiller mit hus til deres fulde disposition. De kan bevæge dem frit omkring overalt, undtagen de steder, hvor dørene er låst. Og der vil de naturligvis heller ikke have lyst til at komme. Det har sine årsager. Vi er i Transylvanien, og Transylvanien er ikke England. Han blottede sine tænder i et ulveagtigt smil. Nu må de fortælle mig noget om det hus, som deres Mr. Hawkins har købt til mig. Der er nogle papirer, jeg bliver nødt til at underskrive. Jeg ønsker naturligvis at blive sat ind i det hele. For det første, sagde Jonathan, håber jeg, at de vil synes, at huset virkelig er, som de har forventet. Hvis jeg skal være helt ærlig, er der ikke ret mange mennesker, der er interesseret i den slags huse, men det er præcis, som de har ønsket det. Huset hedder Carfax. Det ligger på en stor grund med mange træer, hvilket gør det ret mørkt. Selve huset er stort og gammelt, og der er kun få vinduer i det. Ved siden af det, bygget sammen med det, ligger en gammel nedlagt kirke. Jeg er bange for, at de vil komme til at føle dem alene i Carfax, for der er ikke ret mange huse i nærheden. Deres eneste nabo er en læge, der leder et sindssygehospital. Jeg er glad for, at huset er gammelt, svarede greven. Jeg kommer fra en gammel familie og ville ikke bryde mig om at bo i et hus, der ikke har en historie. Og mørke har jeg ikke noget imod. En mand, som er gammel og enlig og tænker meget på døden, frygter ikke mørket. Han underskrev papirerne og førte Jonathan ind i spisestuen, hvor middagen ventede. Heller ikke denne gang spiste han noget, men sagde, at han havde spist ude den dag. Denne aften og de følgende forløb på samme måde som den første. Selvom Jonathan fandt det unaturligt at snakke om natten og sove om dagen, var det åbenbart, hvad greven var vant til, og han følte, at han burde føje ham. Hvad greven angik, var hans opførsel venlig, og han var altid interessant at snakke med. Men af en eller anden uvis grund var Jonathan bange for ham.
Det var ikke kun det glimt, han nu og da så i hans underligt røde øjne. Det var en fornemmelse af, at greven ikke var noget almindeligt menneske, at han var i besiddelse af unaturlige kræfter. Der var gået en uge efter hans ankomst, da Jonathan for første gang fik et bevis for dette. Han stod ved vinduet i sit værelse og barberede sig foran et lille spejl, som Mina havde givet ham med. Han var glad for at have det, for der var ikke noget spejl i hans værelse eller noget andet sted i borgen. Pludselig mærkede han en hånd på sin skulder og hørte en stemme sige, "Godmorgen." Greven stod ved siden af ham. Jonathan for sammen. Greven gik stille omkring og kunne godt være kommet ind i værelset, uden at han havde hørt det, men næppe uden at han havde set det. Hvorfor så jeg ham ikke i spejlet, tænkte Jonathan. Han står endda foran det nu, men selvom jeg kan se mig selv i det, kan jeg ikke se ham. Mens Jonathan stod og stirrede ind i spejlet, opdagede han, at han havde skåret sig. Der løb en lille stribe blod ned ad halsen på ham. Han kiggede igen på greven for at være helt sikker på, at han virkelig var i værelset, og stivnede af angst. Dracula stirrede på blodet, der løb ned ad Jonathans hals, stirrede på det som et sultent dyr. Han så ud, som om han kunne finde på at gå til angreb. Blodet havde på dette tidspunkt næsten nået det kors, som kvinden på hotellet havde givet ham. Uden at tænke over det, tog Jonathan korset med sin ene hånd, så han kunne komme til at tørre blodet væk med bagsiden af den anden. Grevens ansigt fortrak sig. Han lignede en sindssyg. I nogen tid stod han og skælvede, som om han ønskede at angribe ham, men af en eller anden grund ikke kunne gøre det. Pludselig greb han spejlet og smed det ud gennem vinduet. I den langvarige stilhed, der fulgte, stod Jonathan og talte sekunderne, indtil han hørte det blive knust mod klipperne længere nede. Greven vendte sig. Djævelen skabte spejlet for at gøre mennesket hårdmodigt. Jeg tillader ikke spejle i mit hus, sagde han. Og i det han gik, tilføjede han, prøv at undgå at skære dem. Det er langt farligere her i landet, end de forestiller dem. Først kunne Jonathan ikke gøre andet end at blive stående uden at sige et ord, mens barberskummet tørrede ind på huden. Hvorfor bliver manden så ophidset af synet af blod? Hvad er det dog for et menneske, som man ikke kan se i et spejl? Han kiggede ud af vinduet. Spejlet måtte være faldet 100 meter, før det ramte klipperne. Det ville blive svært at slippe bort fra denne borg. Billeder af lukkede døre dukkede op for hans indre blik. Jonathan begyndte at spekulere på, om han var grevens gæst eller hans fange. 3. kapitel, side 16. Jonathans jurastudier havde lært ham at se kendsgerningerne i øjnene, og kendsgerningerne tydede på, at han blev holdt fanget. Men det kunne vel ikke komme til at dreje sig om mere end et par dage til, og selvom han var bange for Dracula, var dette ikke nødvendigvis ensbetydende med, at han var i fare. Han måtte skjule sine tanker og prøve at finde ud af noget mere. Samme aften hørte han greven komme. Han bemærkede, at han ikke gik direkte ind i spisestuen, og Jonathan listede sagte hen til døren ind til sit eget værelse og så greven i færd med at rege sengen. Da han bagefter så ham dække bordet i spisestuen, var der i hvert fald én ting, der gik op for ham. Der var ingen tjenestefolk i borgen. Det var greven selv, der gjorde alt arbejdet og kørte vognen. Jonathan var alene i borgen sammen med Dracula. Alene? Nej, ikke helt alene, hvilket han fandt ud af et par dage senere. Dagene gik som hidtil. Jonathan stod sent op, spiste morgenmad og læste i biblioteket. Om natten lyttede han til greven, der fortalte om sin slægts og sit lands historie, der næsten var den samme, fordi familien Dracula altid havde stået i midten af de begivenheder, der udgjorde Transsilvaniens historie. På dette punkt var han interessant at lytte til, og han fortalte sine historier med en sådan indlevelse, at man skulle tro, at han havde været til stede under de slag, han talte om. Under tiden snakkede han om mere dagligdags ting, om England, jura, skibe og tog, og det forbavsede Jonathan at erfare, hvor meget han havde lært. Han syntes interesseret i at sende fragt til England og ønskede at finde en by ved havet, hvortil han kunne sende det. Det skal ikke være nogen stor by, hvor man måske kan løbe ind i tidskrævende problemer. Har de noget forslag, Mr. Harker? Hvorfor ikke Whitby, sagde Jonathan,
som tænkte på Mina og hendes smukke veninde Lucy, der skulle holde ferie i denne indtagende gamle fiskerby i det nordøstlige England. Han fortalte greven om byen og også om Mina. Greven var interesseret. Whitby forekom ham at være et godt valg. Han udtrykte også, hvor glad han var for, at Jonathan skulle giftes, og gav ham sine bedste ønsker for fremtiden. Jonathan følte sig smigret over grevens interesse og viste ham nogle fotografier af Mina og Lucy. Greven smilede. Sikke nogle kønne piger, sagde han med en stemme, der fik Jonathan til at ønske, at han ikke havde været så villig til at vise ham fotografierne. Deres Miss Mina, hun må da bestemt være interesseret i at vide, hvor de er. Og ligeledes Mr. Hawkins. Har de skrevet til dem, siden de ankom hertil? Jeg har ikke rigtig haft lejlighed til at sende nogen breve, svarede Jonathan. Så skriv dem nu, min gode ven. Skriv til Mr. Hawkins og fortæl ham, at de bliver boende her hos mig en måned til. Jonathan blev kold om hjertet. Vil de gerne have, at jeg bliver her så længe? Ja. De blev sendt hertil for at varetage mine forretninger, og mine forretninger kræver, at de bliver her nogen tid endnu. Jonathan følte nu i højere grad end før, at han var Draculas fange. Hvordan skal jeg kunne holde ud og være her i borgen en måned til, tænkte han. Men hvad kan jeg gøre? Jeg arbejder for Mr. Hawkins, og grev Dracula betaler for min hjælp. Greven fortsatte. Jeg må bede dem om ikke at skrive om andet end forretninger i deres breve, selvom de naturligvis gerne må sige, at de har det godt. Så rakte han Jonathan noget papir og nogle usædvanligt tynde konvolutter. Alt, hvad han skrev, ville nemt kunne læses gennem disse konvolutter. Så Jonathan satte sig ned og skrev nogle breve, der ikke fortalte noget som helst om det, han havde allermest lyst til at berette om. Greven tog dem, og før han gik, sagde han følgende. Lad mig advare dem. Min unge ven, hvis de forlader disse værelser og begiver dem ind i nogen anden del af borgen, så vogt dem for at falde i søvn der. Borgen er gammel. Der er sket mange sære ting her, og de kunne blive hjemsøgt af onde drømme. Men på deres eget værelse kan de føle dem sikker. Sikker, tænkte Jonathan. Hvor ville jeg ønske, jeg var på sikker afstand af dem. Han gik ned til den store dør, som førte ud til gårdspladsen. Den var som sædvanlig låst. Nøglen måtte være på grevens værelse. Han kunne komme ind i et par små værelser, men de førte ikke videre. Så bemærkede han en dør for enden af en kort gang. Han troede først, den var låst, men den var kun sunket og hvilede på gulvet. Ved at løfte og derefter skubbe til den, lykkedes det ham at åbne den nok til, at han kunne gå igennem den. Ved at føle sig frem, kom han op ad en mørk trappe, og stod til sidst i et indtagende, måneoplyst værelse, der så ud til at ligge ved siden af hans eget sovekammer. Møblerne i det kunne tyde på, at det måske en gang for længe siden var blevet brugt af kvinderne på borgen. Han stak hovedet ud af vinduet og nød den friske natteluft. Det, at han havde fået adgang til en anden del af borgen, fik ham til at føle, at han havde vundet en lille sejr over Dracula. Netop da røbede en lyd under ham, at en anden stod og kiggede ud af et vindue. Han kunne ikke se ansigtet, men han vidste, at det kun kunne være greven. Det glædede ham, at Dracula ikke vidste, at han var der. Men denne følelse forvandledes i næste øjeblik til frygt. Med en pludselig bevægelse kom hele Draculas krop ud af vinduet, og han begyndte som en flue at kravle ned ad muren med hovedet nedad. Hans fingre og tæer fandt og udnyttede hver eneste lille sprække mellem stenene, og hans tøj hævede sig over ham som vinger. Han fortsatte nedad, indtil han forsvandt mellem skyggerne for foden af borgmuren. Jonathan var næsten syg af angst, og kunne i begyndelsen hverken tænke eller foretage sig noget som helst. Hvad var denne Dracula for et væsen? Han lagde knap nok mærke til, at det kors, som han havde gået med om halsen, var kommet til at hænge fast i et stykke jern og var faldet ud af vinduet. Han havde efterhånden fået en anelse om, at det havde en eller anden magt over Dracula. Nu var det væk. Han følte sig svag og lagde sig på en seng over for vinduet og ventede på, at hans kræfter skulle vende tilbage. Hvad der derefter skete, var så besynderligt, at det kunne have været en drøm. Selvom hans øjne var lukkede, vidste han, at han ikke var alene.
Tre unge kvinder kiggede på ham inde fra skyggerne, mens de lavmælt snakkede med hinanden. I det de trådte ud i månelyset, så han med sine halvt åbne øjne, at de alle tre var meget smukke, og når de lå, kunne han i skæret fra månen se, at de havde lange, hvide tænder. I det de kom nærmere, kunne Jonathan se iveren i deres rødlige øjne og høre den i deres vejrtrækning og den måde, de lå på. De var onde, og han frygtede dem, men samtidig var der noget, der fik ham til at tage del i deres iver, og han ønskede, at de kom hen til ham. Til sidst knælede den lyseste af pigerne, som var blevet skubbet frem af de to andre ved siden af sengen, og førte sit ansigt ned mod hans. Jonathan kunne mærke hendes ånde, og de to skarpe tænder, der blidt berørte hans hals. Han lukkede øjnene og ventede. Han var hverken i stand til eller ønskede at bevæge sig. Det, der dernæst skete, fik ham til at føle sig, som om han befandt sig midt i et uvejr. Jonathan kunne mærke grevens tilstedeværelse, endnu inden han så hans hånd gribe kvinden ved siden af sengen og slynge hende gennem værelset. Han havde aldrig før set ham så vred. Hans ansigt var dødningeblegt, hans øjne ulmede, og han skælvede over hele kroppen. Hvor våger I at røre ham? Hvor våger I trodse mine ordre? Du forstår det ikke. Du er ikke kvinde, sagde en af dem, og de brast alle tre latter. Har jeg måske ikke sagt, at I ikke måtte røre ham? Herre, han lå der. Hvad kunne vi gøre? Denne mand er min, indtil jeg ikke har yderligere brug for ham. Og da, først da. Dracula fuldendte ikke sætningen, men Jonathan forstod tydeligt, hvad han mente. Så skal vi måske ikke have noget i nat, spurgte en af de andre kvinder, i det hun kiggede på den sæk, der lå på gulvet foran Dracula. Den bevægede sig, og fra den kom et skrig, der kunne være udstødt af et barn. Han sparkede den hen til dem, og de kastede sig over den som grådige dyr, mens skrigene fra den voksede i styrke. Værelset blev fyldt med tåge, og Jonathan følte sig grebet af en uimodståelig trang til at sove. Men Dracula-borgens hemmelighed var ikke længere nogen hemmelighed for ham. Den var beboet af vampyrer. 4. kapitel, side 21. Jonathan vågnede op i sin egen seng. Havde det hele været en drøm? Hvis det var tilfældet, hvordan kunne det så være, at hans tøj lå på en anden måde, end det plejede, og hans lommeur et andet sted? Han klædte sig på og gik ned til den dør, der førte ind til den anden del af borgen. Nu var den ikke bare låst. Den var også blevet smækket i med en så hissig kraft, at noget af væggen var røget ud. Det havde ikke været nogen drøm. Om aftenen sagde greven ikke noget om, hvad der var sket om natten, men gav Jonathan noget mere papir og bad ham skrive tre breve til Mina. I det første skulle der stå, at han næsten havde fuldført sit arbejde og ville tage afsted i løbet af et par dage. I det andet, at han ville tage afsted den følgende morgen. Og i det tredje, at han havde forladt borgen og var ankommet til Bistritz. Postbefordringen er langsom, sagde han. Jeg ønsker ikke, at deres venner skal tro, at der er sket noget med dem. Jeg vil afsende disse breve på det rette tidspunkt, så de ved, hvornår de kan vente dem hjem. Hvad kan jeg gøre andet end at adlyde, spurgte Jonathan sig selv. Han har mig fuldstændig i sin magt. Den næste dag begyndte godt. Han vågnede ved lyden af stemmer. Almindelige menneskestemmer. Han løb hen til vinduet i spisestuen og så nede i et hjørne af gården nogle sigøjnere i færd med at læsse nogle aflange trækasser af en vogn. Synet af almindelige mennesker, selv disse vilde transylvanske sigøjnere, fyldte ham med håb. Nede i gården gik nogle frie mennesker, som måske kunne tage et brev med ud til verden udenfor. Han løb ind på sit kammer for at hente det papir, han havde i sin kuffert. Men hvor var hans kuffert med hans billet og hans penge? Hvor var det jakkesæt, han brugte, når han rejste? Og hans frak? Det var alt sammen væk. Hvilke onde planer pynsede Dracula nu på? Da han kom tilbage til vinduet, var sigøjnerne forsvundet. Men resten af dagen kunne Jonathan høre lyden af nogen, der gravede. Der foregik et eller andet, og den eneste måde, han kunne få det opklaret på, var ved at holde øje med greven. Om aftenen satte han sig ved sit sovekammervindue og afventede lyden af fingre og tæer, der greb fat i muren. Kort efter solnedgang hørte han den.
Dracula var allerede kravlet ud af vinduet og på vej ned ad muren, præcis som han havde gjort natten i forvejen. Men der var en forskel. Denne gang var han iført Jonathans tøj. Alt stod nu klart for ham. Han ville tage til Bistritz, poste brevene og få folk til at tro, at Jonathan allerede var på vej hjem. Ingen ville tro, at han stadig var på borgen, hvor der kunne ske hvad som helst med ham. Han måtte flygte. Han måtte se at få fat i nøglen til døren, og for at kunne gøre det, måtte han skaffe sig adgang til grevens værelse. Dette værelse lå lige under hans eget. Han ville kunne kravle derned ved hjælp af et reb. Men greven havde ikke den slags liggende til sine gæster. Han så sig omkring. Vinduet i hans eget kammer var forsynet med lange gardiner. Han kunne tage den tykke messingstang, de hang i, ned og lægge den i vindueskarmen. Den var lang nok til, at den ikke ville ryge ud af vinduet, og hvis den lå der, ville gardinerne nå ned til grevens vindue. Sprækkerne mellem stenene var brede nok til, at han kunne få sine tæer ind i dem. Det ville blive farligt, men der var ingen anden udvej. Der var ikke noget, han kunne gøre den nat. Natten var et farligt tidspunkt i borgen. Desuden havde greven måske taget nøglen med sig. Jeg må vente til i morgen, tænkte han. Grev Dracula viser sig kun sjældent om morgenen, så der kan ikke være meget tvivl om, at han sover på det tidspunkt. I morgen tidlig skal det ske. Da han satte sig i vindueskarmen og greb fat om gardinet, ønskede Jonathan, ikke for første gang siden sin ankomst til Dracula-borgen, at han var et andet sted. Men alt gik godt, og han stod snart i grevens værelse. Men er dette virkelig grevens værelse, spurgte han sig selv. Det så ud, som om det ikke havde været brugt i årevis. Alting var dækket af et tykt lag støv, selv en bunke guldmønter, der lå i et hjørne. Her kunne nøglerne ikke være. Førte denne stentrappe ned til det virkelige værelse. Mens han gik ned ad trappen, blev denne mærkelige, jordagtige lugt, han kendte fra Draculas ånde, mere og mere gennemtrængende. Jo længere Jonathan kom ned, jo stærkere og mere ubehagelig blev den. Det var som en rævegrav. Til sidst kom han ind i et rum med et lerstampet gulv. Der faldt lys ind gennem et lille, højt siddende vindue. I den anden ende af rummet stod de kasser, som cigøjnerne var kommet med. Cirka 50 i alt, og de var alle fyldt med jord. Ved siden af dem stod en anden, noget ældre kasse. Morgensolen, der kom ind gennem vinduet, faldt på den, og som om solen viste ham vej, gik Jonathan hen til den og kiggede ned i den. Et blik var nok. Han sprang tilbage, i det han udstødte et vildt skrig. Dracula lå og sov på et leje af jord. Hans ansigt var ikke længere bleget, men mørkerødt, og hans hår, der havde været sort, var nu stålgråt. Der sivede blod ud af hans mundvige, ned af hans hals og ned på hans tøj. Hele hans krop var opsvulmet af blod. Han lugtede af blod, og hans ansigtsudtryk var som hos et vilddyr, der havde dræbt og spist, indtil det ikke kunne få mere ned. Jonathan måtte overvinde sig selv for at røre ved denne sæk blod, der var Draculas krop. Men han kunne ikke gå nu, uden først at gennemsøge Draculas lommer for at se, om han skulle kunne finde nøglen. Han kiggede efter, men de var tomme. Dracula var for snedig til at gå rundt med den på sig. For første gang i sit liv havde Jonathan lyst til at dræbe, til at tilintetgøre dette afskyelige væsen i kassen. Han så sig omkring og fik øje på en stor sten, som var faldet ud af væggen. Han tog den op og løftede den over sit hoved og lod den falde til jorden. Det nyttede ikke noget at prøve at dræbe noget, der ikke kunne dræbes. Han var sikker på, at vampyrer ikke kunne dø som andre mennesker. Da han kom tilbage til sit eget værelse, smed Jonathan sig på sin seng. Han følte sig fuldstændig modløs. Ikke blot var han en vampyrs hjælpeløse fange. Nej, det var værre endnu. Han bistod aktivt vampyren med at finde frisk blod i et nyt land. Om aftenen dukkede greven op på det sædvanlige tidspunkt, og han var ikke længere rød og opsvulmet, som han havde været det tidligere på dagen. I aften må vi sige farvel til hinanden, min ven. I morgen rejser de tilbage til deres eget land, og også jeg skal ud på en rejse. I morgen tidlig vil min vogn køre dem op til Bistritzvejen, og i morgen aften vil de være i Bistritz. Jeg håber, jeg en anden gang kommer til at se dem her på Draculaborgen.
Hvorfor kan jeg ikke tage afsted i aften? Spurgte Jonathan. Fordi min vogn er optaget i aften, min kære ven. Men jeg kunne gå. Jeg vil gerne afsted nu. Og deres kufferter? Dem er jeg ligeglad med. Jeg kan altid sende bud efter dem senere. Greven smilede. Kom, de skal ikke blive i mit hus en time længere, end de ønsker det. Selvom jeg er bedrøvet over, at de skal afsted, og bedrøvet over, at de ønsker at tage afsted så hurtigt. Han gik foran Jonathan ned ad trappen til den store dør. Hør, sagde han. Fra et sted lige i nærheden hørtes lyden af mange ulve. Det var, som om lyden blev kraftigere, lige så snart Dracula havde hævet sin hånd. Han begyndte at åbne døren, som nu var ulåst. I det han åbnede den, blev lyden af ulvene højere, og Jonathan kunne se dem hoppe op og ned med sultne, vidt åbne røde gab. Døren gled langsomt endnu mere op, og Jonathan begyndte at indse, at kun greven stod mellem ham og ulvene. Var det dette, han havde planlagt, at lade ham blive et af disse dyr, der kom og gik som tjenestefolk, og som han kaldte sine børn? Luk døren, jeg venter til i morgen, råbte Jonathan til sidst, i det han vendte sig bort, så Dracula ikke kunne se de tårer, han ikke længere kunne holde tilbage. Døren røg i med et smæld, og lyden af ulvene døde bort. I det han igen gik op ad trappen, vendte han sig og så greven grine lydløst. En halv time efter hørte han heste og syngende cigøjnere nede på gårdspladsen. Han kiggede derned og så dem læse trækasserne på vognen. I en af dem lå Dracula på vej til England. Næste morgen ville også Jonathan frit kunne forlade borgen. Han vidste, at der ikke ville være nogen vogn, men han kunne gå. Han var ikke bange for ulve ved højlys dag, når Dracula var væk. Der var endnu et problem at løse. Dracula var væk, og det var godt, men det var nat, og nattens fare var ikke forsvundet sammen med Dracula. Mens greven havde været på borgen, havde han beskyttet Jonathan mod disse farer. Hvem beskytter mig nu, tænkte Jonathan, og han huskede, hvad Dracula havde sagt til de tre kvinder. Indtil jeg ikke har yderligere brug for ham. Dette øjeblik var nu kommet. Han lyttede. I begyndelsen var alting meget stille. Men så begyndte han at høre latter og lyden af silkekjoler i hjørnerne. Blodet stivnede i hans åre. Disse kvinder havde ham i deres magt. Vil jeg nogensinde komme til at se England og Mina igen, tænkte han. Anden del. Whitby. Side 28. Femte kapitel. Mina Murray sad på en bænk og kiggede ud over havet. Hun havde et brev i hånden. Ved siden af hende sad hendes veninde, Lucy Westenrae, og læste i en bog uden at bemærke Minas bekymrede ansigtsudtryk. Mina var en køn pige, men Lucy var mere end køn. Hun var usædvanligt smuk, høj, med langt lyst hår og en glat, ren hud. Det var ikke underligt, at mange unge mænd var blevet forelsket i hende, selvom der kun var to, hun virkelig brød sig om. Den ene var en begavet ung læge ved navn Jack Seward, som var leder af et sindssyge hospital ikke langt fra det sted, hvor Lucy boede, nær London. Den anden var Arthur Homewood, der var søn af en lord. Til sidst havde Lucy valgt Arthur. Selvom hun holdt meget af Jack Seward, var hun blevet enig med sig selv om, at han var for alvorlig en mand for en pige som hende, der holdt af at more sig, og hun mente ikke, hun havde lyst til at tilbringe resten af sit liv i et galehus. Desuden var det Arthur, som hun virkelig elskede. Naturligvis var Dr. Seward blevet ked af det, men han syntes om Arthur Homewood, og til sidst havde han slået sig til tåls med, at selvom han ikke kunne blive Lucys ægtemand, så kunne han i det mindste blive ved med at være hendes gode ven. Hvem ved, havde han sagt, en dag får du måske brug for en ven, der elsker dig. Hvor Lucy var smuk, lattermild og fuld af liv, var det Mina, der altid sørgede for tingene. Det var hende, der havde lejet værelser i Whitby og købt billetter til rejsen. Hun havde også arrangeret, at Lucys mor senere kunne komme og slutte sig til dem. Mrs. Westenrae havde et dårligt hjerte, og Mina mente, at en ferie ved havet ville gøre hende godt. Whitby var en travl by. Der var hele tiden fiskerbåde, der sejlede til og fra havnen, og skræbende havfugle, som kom dykkende ned fra himlen efter de fisk, som fiskerne smed væk. Men på sydsiden af den flod,
som i en dyb dal kom løbende gennem byen, kunne man gå op til den gamle kirke, som var fredfyldt og stille. På kirkegården lå knoglerne af mange søfolk, som var døde på havet. Byfolkene yndede at sidde på de bænke, der var anbragt på gangene mellem gravene. Fra kirkegården kunne man se hele byen og langt ud over havet. Minna og Lucy sad ofte deroppe og lyttede til de historier, som de gamle fiskere, der ikke længere stak til søs, havde at fortælle. Disse gamle mænd var ikke for gamle til at nyde en snak med et par kønne piger. Det er et underligt brev, sagde Minna, i det hun med fingrene følte på det tynde papir. Præcis som de to foregående. Det eneste han siger er, at han har det godt, og at han er på vej hjem. Han kunne da godt have skrevet en smule mere. Ikke et ord om hans rejse og den herre, han bor hos. Det er ikke noget særligt kærligt brev. Lucy lå. Jeg tror ikke, mænd skriver breve på samme måde som kvinder. De er svært ved at nedfælde, hvad de føler. Måske har du ret, kære Lucy, svarede Minna. Men jeg glæder mig til at se ham igen og få at vide, at der ikke er noget i vejen. Han burde være kommet tilbage til England for 2 uger siden. Minna var ikke lykkelig. Den ferie, som var begyndt så godt, var blevet ødelagt for hende på grund af Jonathan. Selvom hun ikke kunne udtrykke det i ord, havde hun en fornemmelse af, at alting ikke var, som det burde være. Hun følte, at det hele først ville blive godt igen, når Jonathan kom tilbage. Lucy var heller ikke, som hun plejede at være. Er det mine problemer, der gør hende urolig, tænkte Minna, eller er der noget andet? Sagen var, at Lucy var begyndt at gøre noget, som hun ikke havde gjort, siden hun var barn, og gå i søvne. De sidste 2 nætter var Minna vågnet op og havde set sin veninde vandre hvileløst rundt i værelset, som om hun ønskede et eller andet, men ikke vidste, hvad det var. Eller måske var det vejret. Nu havde det i en dags tid artet sig meget sært. Luften var varm og tung, og solen var halvt dækket af dis. Efter en stille eftermiddag gik pigerne igen op til kirkegården. Da de gik over broen midt i byen, kunne de se fiskerbådene komme ind fra havet. Selvom det ikke blæste særligt meget, og havet var nogenlunde stille, ventede fiskerne dårligt vejr og ønskede ikke at blive overrasket af det ude på havet. Da pigerne nåede kirken, sad en af deres gamle fiskervenner på deres yndlingsbænk og kiggede ud over havet. Det var den gamle Mr. Swales, som havde sagt, at han var næsten 100 år gammel, selvom det var svært at tro på. Bliver det uvejr, Mr. Swales? Spurgte Lucy, i det hun satte sig ved siden af ham. Ja, min kære pige, svarede den gamle søulk, og det er sært, for det plejer det aldrig at blive på denne årstid. Jeg har aldrig oplevet et lignende vejr, og vejret er ikke det eneste, der er sært i dag. Han pegede ud på havet. Prøv at kigge på det skib der. Pigerne kiggede og fik øje på et halvstort sejlskib cirka 1 kilometer fra kysten. Undskyld, Mr. Swales, sagde Lucy, men vi er altså ikke søfolk. For os ser skibet ganske almindeligt ud. Er det et russisk flag, det har i masten? Ja, det er en russer, sagde den gamle mand. Men det er ikke det, der er underligt. Det er ganske rigtigt et helt almindeligt skib, men det sejler ikke normalt. Jeg kan se en mand med roret, men skibet synes at krydse frem og tilbage, som om det ikke ved, hvor det skal hen. Se, nu gør det det igen. Skibet lader sig helt og holdent styre af vinden. Jeg tror, han ikke rigtig ved, om han skal sejle ind til Whitby eller stikke til havs og trodse uvejret. Men hvis han ikke snart finder ud af det, strander han på klipperne. 6. kapitel, side 31. Da uvejret brød løs, skete det med usædvanlig styrke. Lidt før klokken 8 om aftenen begyndte det at blæse op, og ved tidtiden var der træer, der væltede, tage, som blæste af husene, og kæmpe store bølger, som slog ind over den mole, der beskyttede det sted, hvor fiskerbådene lå fortøjet. Det var et uvejr af den slags, man kun ser én gang hvert 50-20 år, og som gamle mænd fortæller deres børnebørn om. Heldigvis var de fleste af bådene sejlet ind til Whitby om eftermiddagen, for de få efternølere havde svært ved at komme i havn. Da den sidste Whitby-båd var nået ind, gik de fleste af de mennesker, der var stimlet sammen for at kigge, hjem. Men nogle få stykker, som var for ophidsede til at sove, blev tilbage. Måske ville der dukke endnu et par både op. Men der kom noget ganske andet. Ingen så det lige med det samme,
for det havde ingen lys og dukkede pludselig og skræmmende frem. Det ene øjeblik var der ikke noget, og det næste var der et skib med alle sejlene sat og vinden lige i ryggen. I det sejlede ind gennem åbningen i molen, kunne man se, at det var det russiske skib, der havde vagt den gamle Mr. Swales interesse. Hvorfor havde kaptajnen været så længe om at bestemme sig til at sejle ind til Whitby? Hvad var det for en kaptajn, der kunne finde på at sejle uden lys, og det en nat som denne? I det skibet kom nærmere, kunne mængden se, at der stod en mand ved roret, og de råbte og vinkede til ham. Men der kom ikke noget svar, og som det kom nærmere, blev først den ene og så den anden tavs. Manden stod bundet til roret og stirrede på dem med tomme øjne. Skibet blev ført ind gennem det rasende uvejr af en død mand. Skibet bevægede sig i retning af broen, og de få mennesker, der stod på den, løb for livet. Hvis skibet havde fortsat, ville det have revet broen med sig. Men det skete ikke. I sidste øjeblik slog vinden om og satte skibet på grund på flodens sandede sydbred med en så voldsom kraft, at sejl, tovværk og træstykker væltede ned med et brag. Og så, mens mængden på den modsatte bred så til, dukkede en stor, sort hund pludselig op midt på skibet, som om den var blevet slynget derop af den kraft, der havde sat skibet på grund. Den sprang ned på sandet og løb bort gennem de smalle gader under kirken. Næste morgen var uvejret drevet over. Solen, den klare blå himmel og nyheden om nattens sære hændelser førte Mina ind til byen allerede før morgenmaden. Lucy havde ikke sovet godt, og hun havde anset det for bedst at lade hende blive liggende i sin seng. Hele byen talte om det russiske skib, og Mina fik snart hele historien af Mr. Swales. Den læge, som havde undersøgt kaptajnens lig, det var ham, der havde stået ved roret, mente, at han havde været død i flere dage. Han måtte have såret sig selv fast til roret, og rebet havde gnavet sig gennem hans hud, ja, helt ind til knoglerne. Noget tydede på, at skibet Demeter ikke var havnet i Whitby helt tilfældigt. En handelsmand i byen havde ventet det. Han havde modtaget ordre om at sørge for, at nogle trækasser, der var med skibet, blev sendt med tog til London. Hvad den sorte hund angik, så blev den ikke set igen. Det var besynderligt, at så stort et dyr kunne forsvinde sporløst. Men folk i Whitby savnede den ikke. En anden, stor og kraftig hund fra byen var blevet fundet død med halvdelen af halsen flået væk, og man mente, at det var hunden fra Demeter, der havde gjort det. Mina gik tilbage til huset og fortalte Lucy nyheden, mens de spiste morgenmad. Lucy var interesseret, men Mina synes, hun godt kunne have vist sig endnu mere interesseret. Hun havde et søvnigt, drømmeagtigt udtryk i ansigtet, og Mina blev enig med sig selv om, at hun havde brug for noget frisk luft og tog hende med ud og gå en lang tur. Da de kom tilbage om aftenen, kunne de læse flere nyheder om Demeter i Aftenavisen. Man havde fundet den bog, i hvilken kaptajnen havde ført daglige optegnelser om rejsen, og en gammel kaptajn fra Whitby, som kunne russisk, havde oversat det til engelsk. Dette er, hvad Mina og Lucy læste i Whitby Evening Post. Demeter afsejlede fra Varna ved Sortehavet med en kaptajn, to officerer, fem matroser og en kok. I begyndelsen gik alt som det skulle, men efter en uges forløb bemærkede kaptajnen, at der var noget, der trykkede hans mænd. Første styrmanden forsøgte at finde årsagen til problemet, men kom til den konklusion, at de vrøvlede og blev vred på dem. To nætter efter dette forsvandt en af mændene. Han blev afløst på broen og gik tilsyneladende nedenunder, men nåede aldrig sin køje. Mændene sagde alle sammen, at der var noget på skibet. To dage efter sagde en af mændene til kaptajnen, at mens han havde haft vagt natten i forvejen, havde han set en fremmed komme op på dækket og gå hen mod agterstavnen, hvor han forsvandt. Kaptajnen beordrede da hele skibet undersøgt. Alle kasserne i lasten var lukket på en sådan måde, at der som nogen havde gemt sig i dem, kunne de ikke komme ud. Og de stod stablet så tæt sammen, at ingen kunne gemme sig imellem dem. Der blev ikke fundet nogen, men mændene virkede alligevel gladere. Der opstod ikke flere problemer, før skibet løb ind i stormvejr i Biscaya-bugten. Der forsvandt endnu en mand, og siden to til, alle på samme måde som den første. Til sidst var der ingen, der ville tage vagten alene. Da de kom til den engelske kanal,
fortsatte stormvejret, og mændene blev ved med at forsvinde, indtil der ikke var nok mandskab til at sætte eller bjerge sejlene. Til sidst var der kun kaptajnen og første styrmanden tilbage. På dette sted er det svært at læse skriften, men tilsyneladende skete der det, at første styrmanden blev grebet af vanvid og begyndte at åbne kasserne i lasten. Han udstødte et skrig og løb så op og kastede sig i havet. Resten er umuligt at tyde. Den russiske kaptajn blev begravet den næste dag. Whitby-fiskerne synes, at denne tapre sømand havde rygtet sin pligt godt, og en stor skare fulgte hans kiste til kirken. Mina og Lucy gik også med. Men bagefter ønskede Mina, at Lucy ikke var kommet med, for de hørte en dårlig nyhed i kirken. De havde ventet at møde deres gamle ven, Mr. Swales, men han var der ikke. En anden af fiskerne kom hen til dem og sagde, at han samme morgen var blevet fundet siddende død på sin sædvanlige bænk på kirkegården. Det var hans hjerte. Han var naturligvis gammel, men Mina syntes, at han altid havde virket meget stærk. Den læge, der havde undersøgt ham, mente, at hans ansigtsudtryk kunne tyde på, at noget havde skræmt ham. Men hvad kunne der være på denne stille kirkegård, som kunne skræmme en gammel mand? Skræmme en gammel mand ihjel. 7. kapitel, side 36. Den nat vågnede Mina med en besynderlig fornemmelse. Der var noget tomt over værelset. Allerede inden hun stod op og kiggede efter, vidste hun, at Lucy ikke var der. Hun gik hen til døren. Den var lukket, men ikke låst, sådan som den havde været, da de gik i seng. Hun skyndte sig at tage en frak og nogle sko på og gik ned i hallen, hvor hun fandt hoveddøren stående halvt åben. Lucy måtte være gået ud. Mina vidste ikke rigtigt, hvor hun skulle lede, men netop som hun begyndte at gå, hørte hun et ur slå et. Det var kirkeuret, og det fik hende til at tænke på kirken. De gik op til kirken næsten hver dag, så Lucy ville sagtens kunne finde derop, selvom hun gik i søvne. Det var en mørk nat, der nu og da lyste op i pludselige glimt, når de skyer, som vinden jo hen over himlen, gled til side, og fuldmånen kom frem. Inden hun nåede udkanten af kirkegården, var der mere mørke end lys. Men netop i det øjeblik trådte månen frem, og til sin glæde så hun sin veninde halvt sidde, halvt ligge på deres sædvanlige bænk, den bænk, hvor den stakkels Mr. Swales var død. I samme sekund gled der atter en sky for månen, men det øjeblik, hvor det havde været lyst, havde Mina fået en fornemmelse af, at Lucy ikke var alene. I skyggen af graven bag bænken stod en skikkelse. Om det var et menneske eller et dyr, kunne hun ikke sige. Men noget langt og sort stod bøjet over Lucy. Lucy! Lucy! Råbte hun og løb hen imod hende. Men da hun nåede bænken, var Lucy helt alene. Hun lå stadig halvvejs henslængt med blottet hals og hovedet ud over bænkens ryg. Mina stansede. Er det Lucy, der drømmer? Eller er det mig? Spurgte hun sig selv. Månelyset kan ofte få en til at se ting, der ikke er der. Og alligevel er jeg sikker på, at der var nogen eller noget hos hende. Lucy sov stadig tungt, men hendes vejrtrækning var usædvanlig hurtig og ophidset. Et øjeblik sad Mina ved siden af hende på bænken og spekulerede på, hvad hun skulle gøre. Det ville måske være farligt at vække hende for brat. På den anden side ville hun blive forkølet, hvis hun blev der for længe. Mina tog sin frakke af og lagde den om hende. Den øverste knap var faldet af, så hun lukkede den i halsen med den juvelbroche, hun gik med på frakken. Måske kom hun til at stikke Lucy med nålen, for Lucy skreg af smerte og førte hånden op til halsen. Så gav Mina Lucy sine sko på og fik hende til at gå lidt frem og tilbage. Langsomt kom der liv i hende, og de gik tilbage til huset gennem de tomme gader. Næste morgen lod Mina igen Lucy sove længe. Da hun omsider vågnede, var hun bleg, men hun var ikke blevet forkølet. Hun synes ikke at have lidt nogen overlast, når man så bort fra to små røde mærker på hendes hals. Mina var vred på sig selv over, at hun havde været så uforsigtig med nålen. Men Lucy sagde, at det ikke gjorde ondt, og havde ikke lyst til at tale om det. Om aftenen håbede Mina, at Lucy ville sove bedre den nat, men sådan skulle det ikke gå. Det var et held, at hun ikke blot låste døren, men også tog nøglen med i seng. For to gange hørte hun Lucy stå op og tage døren. En tredje gang vågnede hun ved, at hun trak gardinerne til side.
Hun var bange for, at hun måske skulle falde ud af vinduet og hjælpe hende tilbage i seng, hvor hun gik hen for at trække gardinerne for igen. Månen var stadig næsten fuld, og alting virkede meget smukt og stille udenfor, bortset fra en stor flagermus, der fløj rundt i store cirkler og kom ganske tæt på vinduet. Minas tilsynekomst syntes at forskrække den, og den fløj bort gennem dalen i retning af kirken. Lucys helbred blev ved med at bekymre Mina. Det meste af tiden var hun stadigvæk den veninde, som Mina havde kendt og elsket i lang tid, men nu og da var hun som en fremmed, og hun var hele tiden bleg og træt. Til sidst skrev Mina til Lucys mor og bad hende komme til Whitby tidligere end aftalt. Mina var godt klar over, at det kunne være farligt at forurolige Mrs. Westenray, der havde et dårligt hjerte, men hvis Lucy var syg, var hendes mor nødt til at få det at vide. Hun bad også Lucy gå til lægen, hvilket hun noget uvilligt gjorde. Men lægen kunne ikke finde tegn på nogen sygdom og nøjes med at sige, at hun skulle hvile sig. Mina havde ikke udspurgt Lucy om hendes søvngængeri. Hun mente, det var bedst ikke at besvære hende med det så kort tid efter. Men en eftermiddag, da de gik hen over kirkegården, tænkte hun, at det var et godt tidspunkt at sige noget om det. Hvis der var noget, der bekymrede Lucy, kunne det måske hjælpe hende at tale om det. Så hun spurgte, hvad drømte du om den nat, hvor du kom herop alene? Drømte jeg, sagde Lucy. Ja, jeg må have drømt det, men det virkede så virkeligt. Jeg havde sådan en lyst til at gå op på kirkegården. Men hvorfor ved jeg ikke? For jeg kan huske, at der også var noget, jeg var bange for. Selvom jeg må have sovet, husker jeg, at jeg gik gennem gaderne. Det var, som om byen var fuld af hunde. Der var så meget støj. Så i det, jeg gik over broen, så jeg en fisk springe, og jeg standsede for at kigge ned i vandet. Jeg gik op til kirken, og det var, som om jeg igen kiggede ned i vandet og steg ned i det. Ned i mørkegrønt vand. Der var noget langt og mørkt med røde øjne dernede. Og jeg følte på en gang glæde og smerte og frygt. Så husker jeg, at du sad ved siden af mig på bænken. Eller var det dig? Det var så underligt. Og hun begyndte at le. Mina brød sig ikke om at høre hende le på denne måde. Det lød unaturligt. Hun havde også en fornemmelse af, at Lucy ikke fortalte hende alt, hvad hun huskede fra den nat. Men hun prøvede ikke at udfritte hende, for Lucy sagde, hun havde hovedpine, og da de kom tilbage til huset, gik hun i seng. Mina blev siddende op og skrev breve, indtil klokken blev 10. Hun følte, hun trængte til noget frisk luft og gik ned til postkontoret i byen. På vej tilbage kom hun til et sted, hvor hun kunne se bagsiden af det hus, de boede i. Månen var ikke længere fuld, som den havde været den anden nat, men den skinnede stadig klart. Og da Mina kiggede op mod deres soveværelsesvindue, så hun til sin forbavselse Lucy deroppe. Hun vinkede, men Lucy vinkede ikke tilbage. Hun lå med hovedet i vindueskarmen, som om hun sov. Mina tænkte straks på den nat, hvor de havde været oppe på kirkegården, og den sære skikkelse, som hun syntes, hun havde set stå bøjet over hendes veninde. Igen syntes der at ligge noget foran hendes ansigt. Det lignede vingen på en fugl, eller en flagermus. Mina løb hen til huset og styrtede op ad trappen. Men da hun kom ind i soveværelset, lå Lucy i sin seng. Hun sov og åndede tungt, præcis som hun havde gjort det på kirkegården. Hun holdt sengetøjet stramt ind til sin hals. Mina gik hen til vinduet, men der var ikke noget at se. De næste par dage var en ulykkelig tid for Mina. Lucy spiste, sov og fik masser af frisk luft, men alligevel blev hun hele tiden mere og mere bleg og svag. Selvom doktoren havde påstået det modsatte, var der ikke nogen tvivl om, at hun var syg. De små sår på hendes hals var ikke hele. De var stadig åbne. Jeg ligefrem blev større. Mina håbede, at det ikke var hendes uforsigtighed, der var årsag til Lucys sygdom. Vi må have en anden læge til at se på dig, sagde hun til sidst. Jeg skriver til Dr. Seward. 8. kapitel, side 41. Næste morgen, da Mina kom ned til morgenbordet, lå der et brev til hende. Omsider, udbrød hun, da hun så, at det var stemplet i Budapest. Det kunne kun være fra Jonathan. Men da hun så, at skriften på konvolutten ikke var Jonathans, begyndte hun igen at frygte det værste. Kære frøken,
Jeg skriver for Mr. Jonathan Harker, som ikke er stærk nok til selv at kunne skrive, og men han får det bedre dag for dag, takket være Gud og Sankt Joseph. Vi har plejet ham i 4 uger nu, og han beder mig sende dem sine kærligste hilsner. Han har også bedt mig skrive til Mr. Peter Hawkins i Exeter, England, og sige, at han har gjort sit arbejde, og at han beklager, at han er blevet forsinket. Han har brug for endnu et par ugers hvile i vort hus i bjergene, men så vil han vende tilbage til England. Han har også bedt mig sige, at han ikke har nogen penge. Han vil gerne betale for sit ophold her, så andre, der har brug for hjælp, har mulighed for at få det. Deres søster Agatha, St. Joseph's Hospital. Under dette havde søster Agatha skrevet noget mere. Mr. Harker sover nu, og jeg fandt det bedst at åbne brevet og skrive noget mere. Da han ankom hertil, fablede han om ulve, blod og vampyr. Der skete ham noget mærkeligt, uhyggeligt, ja måske ondt, og det er blevet blandet sammen i hans erindring. Vi fandt det bedst ikke at stille ham nogen spørgsmål. Han kom til Budapest med tog fra Bistritz uden billet og i yderst oprevet sindstilstand. Vi ville have skrevet til dem før, men det er først nu, han er begyndt at tale sammenhængende og forståeligt for os. Og Lucy, udbrød Mina, da hendes veninde kom ned. Han er uskat. Jeg har omsider hørt fra ham. Jeg havde aldrig troet, jeg kunne blive så glad for at få at vide, at han ligger på et hospital. I det mindste er han ikke forsvundet. I det mindste er han ikke død. Jeg må tage ned til ham, så snart jeg kan. De nødvendige arrangementer blev truffet. Der blev sendt breve og telegrammer til Mr. Hawkins, til Lucys mor og til søster Agatha. Der blev købt billetter til sø- og togrejsen. Mr. Hawkins sendte et venligt brev tilbage. Han synes, det ville være en god idé, hvis Mina og Jonathan giftede sig i Budapest og tilbød at arrangere det fornødne. Lucy, der ikke kunne undgå at mærke Minas lykke, begyndte at se bedre ud. Men hun var langt fra rask, og Mina kunne blot håbe, at Mrs. Westenrays ankomst ville hjælpe på det. Og Lucy, jeg kan ikke vente på at få mig at se igen, sagde Mina for 20. gang, siden søster Agathas brev var kommet. De to piger ventede på Mrs. Westenrays tog på Whitby station. Hvor ville jeg ønske, jeg kunne blive gift lige så hurtigt som jer, sagde Lucy for mindst 21. gang den uge. Du er vel nok heldig, Mina. Hvis Arthurs far, Lord Godalming, ikke havde været så syg, kunne Arthur og jeg også være blevet gift her i sommer. Den stakkel. Han kan simpelthen ikke tage hjemmefra. Lucy havde ikke snakket særlig meget om Arthur de forløbende par uger, og det glædede Mina at høre hende tale om ham igen. Også hun ønskede, at Arthur havde kunnet komme til Whitby. Hun havde brug for en mands støtte. Netop da bemærkede Mina et godstog, der langsomt kørte væk fra stationen. Det meste af fragten var fisk til London, men der var også noget andet med. Hvad er det for nogle kasser der på de åbne vogne, udbrød hun. Jeg har set dem før. Jo, det er jo kasserne fra Demeter. Hun tænkte igen på uværet, skibet og den døde kaptajn. Hvor var det trist, at så mange mennesker havde måttet lade livet for at sejle nogle få kasser til England. Jeg fryser, sagde Lucy, i det vognene rullede forbi, og hun så da også pludselig meget bleg og syg ud. Godstoget kørte langsomt væk fra stationen, netop som det tog Mrs. Westenray var med dukkede op. Nu kommer det hele til at gå bedre, sagde Mina og lagde armen om sin veninde. Lucy trak vejret tungt. Åh, Mina, kære Mina, sagde hun, jeg håber, du har ret. Jeg er slet ikke så glad, som jeg var før i tiden. Tredje del. Dr. Seward. 9. kapitel. Side 45. Dr. Jack Seward sad og skrev sin ugentlige rapport om de sindssyge, han havde under behandling. Tilfældet Renfield interesserede ham. Det var en stærk, midaldrende mand, som brugte al sin tid på at fange fluer og holde dem indespærret i en glaskrukke. Dette kunne kun kaldes harmløst, men han fangede også edderkopper, som han fodrede med fluerne. Så fangede han et par småfugle og fodrede dem med edderkopperne. Og da han spurgte, om man ikke kunne få lov til at få en lille kat som kæledyr, sagde Dr. Seward nej. Næste dag rapporterede den mand, der passede på Renfield, at fuglene var forsvundet, og at der var blod og fjer i et hjørne af cellen. Dr. Seward var glad for, at han ikke havde givet Renfield en kat.
Renfield fulgte tydeligvis en plan, og det var en plan, der på trods af sin galskab havde en vis mening. Ved at spise fuglene mente han, at han ikke bare fortærede deres liv, men også edderkoppernes og fluernes liv. Dette gav ham en følelse af magt. Men hvad kunne alt dette føre til? Det var en ting at dræbe edderkopper og fluer, men tænk, hvis han begyndte at dræbe højere livsformer. En sådan tankegang kunne gøre ham til morder. Dette var ikke det eneste problem, der knyttede sig til tilfældet Renfield. Et par dage forinden var han begyndt at blive meget ophidset uden påviselig grund. Han blev ved med at sige, Herren er nær. Var dette en eller anden form for religiøst vanvid? Hvis det var tilfældet, tydede det i forening med hans ønske om at dræbe, på at han befandt sig i en meget farlig tilstand. Seward lagde sin rapportbog til side og lod hovedet synke til hvile mellem hænderne. Klokken havde passeret midnat, og han var træt. Han vidste, han arbejdede for hårdt, men det hjalp ham til at glemme Lucy. Da han omsider gik i seng, kunne han ikke falde i søvn, og han var stadig vågen, da nattevagten kom ind på hans værelse klokken 2. Den vagthavende sygepasser sendte mig herop, doktor, sagde han. Renfield er flygtet. Seward klædte sig på, så hurtigt han kunne, og løb ned til Renfields celle. Sygepasseren havde vækket 2 andre mænd, og de stod og afventede lægens ordre. Det skete sådan her, sir, sagde sygepasseren. Jeg kiggede ind gennem lugen i hans dør for godt et kvarter siden, og der så han ud til at ligge og sove. Jeg kiggede derind igen for et øjeblik siden, og der var han på vej ud af vinduet. Han er meget stærk, sir. Han har bøjet tremmerne til side med de bare næver. Jeg tror, han forsvandt i retning af Carfax. Følg mig, sagde Seward. Lad os gå samme vej, som han gik, gennem vinduet. I det lægen kravlede gennem vinduet, tænkte han med undren på, hvorfra galningen havde hentet den styrke, der havde bøjet de tykke jernstænger, som var de af ståltråd. Hvad havde fået ham til at gøre det? Han havde aldrig prøvet at flygte før. Da de var kommet udenfor, løb de 5 mænd hen mod den høje mur, der lå mellem hospitalet og Carfax ejendommens mørke skovklædte grund. Hvis Renfield blot havde ønsket at flygte, hvorfor var han da ikke løbet ned til vejen? På den anden side af muren førte en tilgroet sti dem ind mellem træerne, indtil huset og kirken dukkede frem foran dem. Det var ikke svært at finde Renfield, der stadig var iført sin hvide natskjorte. Han forsøgte ikke engang at gemme sig, men stod med kroppen presset ind mod kirkedøren og armene udstrakt foran sig. Herre, blev han ved med at sige, din tjener er her. Giv ham dine ordre. Præcis som vi tænkte, sagde lægen. Han er blevet grebet af en form for religiøst vanvid, og nu er han søgt herhen, fordi han tror, det er den nærmeste kirke. Renfield måtte have hørt hans stemme. Han vendte sig pludselig imod dem, mens han udstødte nogle vilde, dyriske lyde. Lægen og hans mænd gik langsomt nærmere, indtil de var tæt nok på ham til at holde ham. Han kæmpede, som kun en galning kan kæmpe, men de 5 var stærkere end han, og de bar ham tilbage, mens han sparkede og slog til alle sider. En flagermus, der fløj ud og ind mellem træerne, syntes at ophisse ham yderligere, og hans råb og skrig vækkede hele hospitalet. Næste morgen fik Dr. Seward en gæst. Efter den forstyrrede nat havde han mindst af alt lyst til at få gæster. Men Arthur Holmwood var en ven, og han kunne ikke afvise ham. Denne høje, velklædte, nydelige unge mand var ikke det glade menneske, han plejede at være. Han var bekymret for Lucys helbred. Hun så godt ud, da hun kom tilbage fra Whitby Jack, selvom Mina Murray sagde, at hun havde været meget syg. Mina skrev til mig om det, sagde lægen. Hun virkede meget bekymret på Lucys vegne. Tja, jeg troede, det hele var noget, Mina havde bildt sig ind, fortsatte Arthur. Men da hun havde været hjemme et par dage, forandrede hun sig, og jeg forstod præcis, hvad Mina havde ment. Hun er nu så svag, at hun knap nok kan støtte på sine ben, og hun får det værre for hver dag, der går. Jeg bliver nødt til at tage tilbage til London i dag, men jeg vil gerne have, at du spiser frokost hos familien Weston Ray. Lucy vil ikke tale om sin sygdom, mens hendes mor er til stede, men bagefter vil du få en chance for at undersøge hende i en rum. Senere samme formiddag kørte Dr. Seward over til Hillingdon, hvor familien Weston Ray boede. Han havde ikke set Lucy i nogle uger, og han følte sig ikke godt tilpas ved at besøge hende nu. Men han havde ikke glemt, at han havde lovet at være hendes ven.
Hun var bleg, men kunne dog smile, i hvert fald under frokosten, hvor hendes mor var til stede. Men da Mrs. Weston Ray gik op for at hvile sig, blev Lucy alvorlig. Åh, Jack, sagde hun, jeg har det ikke godt, og jeg vil så gerne have det bedre. For Arthurs skyld, sagde han. Lucy smilede blidt. Ja, Jack, for Arthurs skyld, sagde hun. Seward tvang sig selv til at gengælde hendes smil. Lucy, spurgte han, hvad er der i vejen med dig? Hun fortalte ham det. Når hun sov, sank hun i en tung, dødlignende søvn og drømte uhyggelige drømme, som hun ikke kunne huske, når hun vågnede, og hun led af træthed, bleghed, åndedrætsbesvær og følte sig hele tiden kold. Seward undersøgte hende, men kunne ikke finde nogen forklaring på disse ting, bortset fra to ret uhyggeligt udseende insektbid på hendes hals. Hendes blodtryk var lavt. Kunne hun have mistet blod? Det var næppe sandsynligt. Det eneste, han kunne gøre, var at tage en blodprøve og sende den til undersøgelse i London. Rapporten kom næste dag. Der var ikke noget i vejen med hendes blod. Seward funderede. Er det alt sammen noget, hun bilder sig ind? Er forklaringen, at hun gør sig selv syg ved at tro, hun er det? Alligevel tvivlede han på denne forklaring. Der var noget usædvanligt ved dette tilfælde, og der var kun én mand, der måske kunne forklare det. Hans gamle lærer og ven, Van Helsing fra Amsterdam. Og for Lucy ville han gøre hvad som helst. Ja, han ville sende bud efter Van Helsing. 10. kapitel, side 49. Professor Abraham Van Helsing ankom til Hillingdon 3 dage senere. Han blev længe nok til at undersøge Lucy, som han så i en rum, og tog sig igen tilbage til Amsterdam. Han sagde ikke ret meget efter at have undersøgt hende, men Seward følte, at han ikke havde spildt den store mands tid. Van Helsing var interesseret i sagen og bad om at få tilsendt daglige rapporter om Lucys befindende. Næste dag havde Lucy det tilsyneladende bedre. Van Helsing havde haft en god indflydelse på hende. Unge kvinder syntes om ham, og Lucy havde tillid til ham. Næste dag igen kunne Dr. Seward sende en mere optimistisk rapport. Det var, som om den mørke sky, der havde svævet over hende, var ved at lette. Men hvis Lucy havde det bedre, var det modsatte tilfældet med Renfield. Siden flugten havde han været meget nedtrykt. Han sad ganske stille i et hjørne og sagde næsten ingenting. Seward prøvede nu og da for ham til at snakke, men det eneste, han ville sige, var, han har forladt mig. Håbet er ude. Han har forladt mig. Den tredje dag efter Van Helsings besøg, blev Lucy igen så syg, at Seward sendte ham et telegram og bad ham komme med det samme. Professoren ankom den følgende aften, og Seward førte ham op på Lucys værelse. Han havde aldrig set hende så syg før. Hun var så bleg, at selv hendes læber og mundhule syntes og havde mistet al farve. Det var pinefuldt at se og høre hende trække vejret, og hun havde knap nok kræfter til at sige noget. Van Helsing undersøgte hende i tavshed og gik foran Seward ud af værelset. Han skulle til at sige noget, da de hørte en ophidset stemme ned fra hallen, og Arthur Hermwood kom løbende op ad trappen. Jeg kom så hurtigt jeg kunne. Jeg hører, hun har det værre, sagde han. Hun svæver i stor fare, unge mand, svarede Van Helsing. Fare, udbrød Arthur. Men hvad kan vi gøre? Jeg ville give hende min sidste blodsdråbe, hvis det kunne redde hende. Min gode mand, så meget beder jeg dem ikke om. Ikke den sidste dråbe. Men blod er lige netop, hvad hun har brug for. Hun har knap blod nok tilbage til at få hjertet til at slå. Blod fra en ung og rask mand som dem er lige, hvad hun har brug for. Mr. Hermwood, for jeg formoder, at de er Mr. Hermwood, tag venligst deres frakke af med det samme. Dr. Seward, vi må ufortøvendt skride til værket. Uden at sige et ord, tog Arthur sin frakke af og begyndte at smøge sit skjorteærme op. Den stakkels Lucy var alt for syg til at kunne mærke, at de to læger skar en risse i hendes arm. Men 10 minutter efter begyndte blodet fra Arthurs arm at bringe farve i hendes blege ansigt, og hendes vejrtrækning blev lettere. Vi vil nu lade Miss Lucy sove. I morgen vil jeg vende tilbage for at se, hvordan hun har det. Men der er endnu en ting, vi må gøre, før vi går. Han gik nedenunder og vendte tilbage med en æske, som han lagde på Lucys seng. Luk den op, sagde han smilende.
Lucy stak hånden ned i æsken og tog nogle små hvide blomster frem. Er de til mig? Åh, Dr. Van Helsing, hvor dejligt, sagde hun. Ja, min kære, de er til dem, svarede professoren. Men det er for deres sygdoms, og ikke for deres fornøjelses skyld, de får dem. Luk til dem. Lucy førte blomsterne op til sin næse. Puha, sagde hun. Det er jo hvidløgsblomster. Det er bare almindeligt hvidløg. Er det en spøj, professor? Til Sewards forbavselse lå Van Helsing ikke. Tværtimod virkede han mere alvorlig, end han nogensinde havde set ham før. Han lagde sin hånd på Lucys og sagde, nej, det er ikke nogen spøj. Der er en forklaring på alt, hvad jeg gør. De må adlyde mit mindste bud, ellers vil de være i fare for at dø. Ja, det der er værre. Han så, at han havde gjort hende forskrækket og fortsatte i et blidere tonefald. Vær ikke bange. Jeg prøver kun at hjælpe dem. Der er en meget stor kraft i disse ganske almindelige blomster. Hvad professoren derefter gjorde, kunne ikke findes i nogen lægebog, som Seward nogensinde havde læst. Først lukkede han alle vinduerne, så tog han en håndfuld af blomsterne og gned dem hele vejen uden om vinduerne, døren og kaminen. Tja, herr professor, sagde Seward, jeg ved, at der altid er en forklaring på alt, hvad de gør, men jeg er glad for, at der ikke er andre læger til stede, som kan se, hvad de gør. De ville sige, at de var holdt op med at være læge og var blevet troldmand. Det ser ud, som om de prøver at holde en ond ånd ude. Det gør jeg måske også, svarede Van Helsing stille, i det han begyndte at flette de andre blomster til en krans. Da han havde gjort det, lagde han den om halsen på Lucy og sagde, hvad de end gør i nat, så luk ikke vinduerne eller døren op og tag ikke blomsterkransen af. Det gælder liv og død. Næste dag ankom Van Helsing til hospitalet kl. 8 for at hente Dr. Seward. De tog sammen over til familien Westenrays hus, hvor de blev mødt af Mrs. Westenray. Jeg håber, Lucy har det bedre, sagde hun. Jeg har lige kigget ind til hende, men hun lå og sov, så jeg vækkede hende ikke. Så virker min behandling, sagde professoren og smilede fornøjet. Måske er det snarere min behandling, der virker, svarede Mrs. Westenray, i det hun smilede tilbage til ham. Jeg gik ind til hende, før jeg gik i seng i går aftes. Hun lå og sov ganske roligt. Men der var ikke noget luft i værelset. Og hun havde nogle blomster om halsen, som lugtede så stærkt, at jeg tænkte, det kunne være skadeligt for det stakkels barn, så svag som hun er. Jeg fjernede dem og åbnede vinduet en smule. Jeg er sikker på, hun har fået det bedre. Van Helsing blev lige bleg. Han sagde ingenting, men Seward kunne se, at han prøvede at skjule sine følelser. Han vidste udmærket, at Mrs. Westenray ikke kunne tåle at få et chok. Men lige så snart hun var gået ud af værelset, styrtede de op ad trappen til Lucy. Mens Seward trak gardinerne fra, bøjede Van Helsing sig over den sovende Lucy. Det er, som jeg frygtede, sagde han, mens han stirrede på Lucys blege ansigt. Men hun har i det mindste ikke mistet så meget blod denne gang. Jack, jeg bliver nødt til at tage tilbage til Amsterdam i dag, men du må sove i dette hus hver eneste nat. Der vil ankomme friske blomster hver dag, og du må gøre præcis, hvad jeg gjorde i aftes. Jeg kommer tilbage om 4 dage, eller før, om nødvendigt. Bevogt hende godt. Bevogt hende, spurgte Seward. Mod hvad? Eller hvem? Han følte sig et øjeblik grebet af usikkerhed og frygt. Hvem? Det er nemlig rigtigt, Jack. Du har altid været kvikt opfattende. Men du har endnu meget at lære. Og så gik Van Helsing. 11. kapitel, side 54. De næste par dage var hårde for Jack Seward. Han var på hospitalet om dagen og i Hillingdon om natten. Det ville have været nemmere, hvis han havde vidst, hvad det var, han bevogtede Lucy imod, men Van Helsing havde ikke sagt mere. Hver morgen ankom en æske friske hvidløgsblomster med specialbud fra Holland, og Seward gjorde præcis, som professoren havde vist ham den første aften. Han brød sig ikke om det, for det forekom ham at være uvidenskabeligt, og Dr. Seward var meget videnskabeligt indstillet. Men det så ud til at virke. Som dagene gik, vendte farven tilbage i Lucys kinder, og selv de små sår på hendes hals begyndte at hele. Men nætterne var trættende. Adskillige gange blev han vækket af underlige lyde, der syntes at komme fra et sted uden for Lucys vindue. I begyndelsen troede han, det var en gren, som vinden fik til at skrabe mod ruden.
men næste dag kunne han se, at der ikke var noget træ udenfor. Til andre tider lød det som en basken af vinger. Renfield havde også voldt problemer. En dag rapporterede Dr. Hennessy, Sewards medhjælper, at Renfield pludselig havde overfaldet to mænd. Han havde været ude og gå en tur i haven sammen med sin sygepasser, da han så disse to mænd køre en vogn ud af vejen til Carfax. Det var med nød og næppe, at sygepasseren kunne trække Renfield væk. Dr. Hennessy havde fundet det klogest at give mændene nogle penge og bede om deres navne for det tilfældes skyld, at der skulle opstå problemer bagefter. Tidligt en aften sad Seward på sit kontor og læste i ro og mag i aftenavisen, før han, som sædvanligt, skulle over til Hillingdon. Han havde skrevet en masse rapporter og var blevet godt træt, og da han kom til en artikel om en ulv, der var stukket af fra Londons zoologiske have, faldt han i søvn. Han drømte, at ulven kom brasende ind på hans kontor, da døren pludselig gik op og indstyrtede, ikke en ulv, men Renfield. Han så lige så vild ud som en ulv, og han havde noget blankt i hånden. Åh Gud, råbte Seward. Det var en køkkenkniv. Han prøvede at søge dækning bag bordet, men Renfield var ham for hurtig og ramte hans venstre arm, før han blev slået i gulvet af en tung brevpresser, som lægen holdt i sin højre hånd. Renfield lå på gulvet med hovedet nedad. Kniven var røget ud af hånden på ham, og faren var drevet over. Mens Seward chokeret stod og holdt om sin sårede arm, kunne han høre sine folk komme løbende gennem gangen. Han følte sig utilpas. Blodet fra såret dryppede ned på gulvet foran Renfield. I det vagterne kom løbende, hævede Renfield hovedet. Hans mund var blodig. Han havde drukket af det blod, der var dryppet ned på gulvet. Blod er liv, skreg han, mens de førte ham væk. Seward følte sig syg og svimmel. Han mærkede nogle hænder, der greb ham for at støtte ham, og så huskede han ikke mere. Da han vågnede op, lå han i sin seng. Han følte sig meget svag. Måske havde han mistet mere blod, end han havde troet. Han kiggede på sit ur og så, at klokken var 10. Det var tid til at tage til Hillingdon. Men var han rask nok til at tage afsted? Dr. Hennessy kom ind til ham. Hillingdon, det er umuligt, kære Seward. Det er min pligt som læge at beordre dem til at holde sengen. De aftalte, at Dr. Hennessy selv skulle køre over til Hillingdon og kigge indenfor hos Weston Race, før han gik i seng. Nogen burde blive der om natten, men Seward havde ikke lyst til at fortælle Hennessy for meget om Lucys tilfælde. Professoren havde understreget, at det, der skete i Hillingdon, for enhver pris måtte hemmeligholdes. Desuden ønskede Seward ikke, at andre læger skulle få noget at vide om hans trolddomskunster med hvidløgsblomsterne, så han nøjedes med at bede Dr. Hennessy sige til Lucy, at hun skulle træffe de sædvanlige arrangementer. Hun ville forstå, hvad det betød. Seward havde meget ondt i armen og sov ikke godt den nat. Og da det omsider lykkedes ham at falde i søvn, blev han kort efter vækket af et bud med et telegram. Budet sagde, at det skulle have været afleveret aftenen i forvejen, men at det ved en fejltagelse var blevet sendt til en anden landsby med samme navn. I telegrammet stod: Forsøg ikke at tage til Hillingdon i aften. Meget vigtigt. Kommer om morgenen den 19. Van Helsing. Du godeste, udbrød Seward. Det var i aftes. Hvad kan Van Helsing mene med det? Han gav sig ikke tid til at spise morgenmad, men kørte straks over til Hillingdon. Det var stadig tidligt om morgenen, og han ønskede ikke at vække Lucy eller hendes mor, så han ringede forsigtigt på døren i håb om at hidkalde et af tjenestefolkene. Der kom ingen. Han ringede igen. Der kom stadig ingen. Han lagde øret til brevsprækken. Alt var stille som en grav. Han følte, at der var noget i vejen. Han gik rundt om huset for at finde et åbnet vindue, men Helsings ordre var blevet fuldt til punkt og prikke. Alt var omhyggeligt, lukket og stænget, indtil han kom til Mrs. Weston Rays værelse, der lå i stueetagen, så hun ikke behøvede at gå op og ned ad trappen. Der fandt han vinduet knust, og der var blod på. Seward så sig omkring. Der var unaturligt stille i huset og haven. Han bøjede sig for at kigge nærmere på sporene og hørte omtrent i samme øjeblik en lyd på havegangen bag sig. Han sprang op for at forsvare sig, men det var kun Van Helsing. Åndeløst skyndte han sig at fortælle professoren om Renfield og telegrammet. Jeg er bange for, at vi kommer for sent, sagde Van Helsing,
i det han stak hånden ind gennem det knuste vindue. Han åbnede det, og de kravlede indenfor. På sengen lå Lucy og hendes mor. Mrs. Westenrays ansigt var fortrukket i et udtryk, der var så rædselsslagent, at Seward aldrig havde set noget lignende. Han mærkede på hendes hånd. Hun var død. Hendes anden hånd holdt stramt om en blomsterkrans. Grebet af angst måtte hun have rakt ud efter sin datter og revet blomsterkransen af hende. Lucy lå ved siden af hende. Sårene på hendes hals, der havde været ved at heles, var nu vidt åbne og forrevne. Van Helsing tog hendes hånd og lagde øret til hendes bryst. Sekunderne gik som timer. Det er ikke for sent, udbrød han om sider. Skynd dig, hent noget whisky. Seward løb ind i spisestuen. Det var ikke så mærkeligt, at tjenestepigerne ikke havde åbnet hoveddøren. De lå på gulvet. Han bøjede sig og snusede til deres ånde. Nogen havde givet dem et sovemiddel, sandsynligvis i noget, de havde drukket. Han tog en whiskyflaske og gik tilbage til soveværelset, hvor Van Helsing gned Lucys hænder, arme og ansigt ind med væsken. Seward fortalte da professoren om tjenestepigerne. Gå ind og væk dem, sagde Van Helsing. Vi har brug for varmt vand. Hun må holdes varm. Og send bud efter Mr. Homewood. Det er ikke sikkert, vi kan redde hende, og han må forberedes på det værste. Fordi hun var så svag, fandt Van Helsing det klogest at lade være med at prøve at give hende frisk blod, så han lod hende sove. Seward sad og betragtede hende. Hun var tynd og udtæret, og det var svært at se, hvordan det fik hendes tænder til at virke længere og skarpere end sædvanligt. Men da hun omsider åbnede øjnene, lignede hun den yndige pige, han kendte og elskede. Arthur var tapper. Han sad ved siden af Lucy hele tiden, uden at hans ansigt på noget tidspunkt øjbede den sorg, han følte i hjertet. Van Helsing kom senere ind og bad ham gå ind i dagligstuen og prøve at få lidt søvn, men Dr. Seward blev siddende hos Lucy. Ved 6-tiden om morgenen kom Van Helsing ind for at afløse ham. Han fjernede det silketørklæde, som han havde bundet om halsen på hende. Se, udbrød han. Seward kiggede, og han blev grebet af en besynderlig, iskold fornemmelse. Sårene på hendes hals var fuldstændig forsvundet. Hun er ved at dø, sagde Van Helsing bedrøvet. Det vil ikke vare længe nu. Væk den unge mand, så han kan være hos hende, når det sker. Med sin sædvanlige betænksomhed havde Van Helsing børstet hendes hår, så det lå omkring hendes hoved i gyldne lokker. Da Arthur kom ind, åbnede hun øjnene. Arthur, min elskede, sagde hun lavmælt. Arthur bøjede sig for at kysse hende, men Van Helsing, der stod ved siden af, stoppede ham. Nej, ikke endnu. Tag i stedet hendes hånd. Lucy lukkede øjnene og syntes at falde i søvn. Seward bemærkede igen den besynderlige forandring, han havde set om natten. Den stramme hud, den åbne mund og de lange, skarpe tænder. Og så, med en dæmpet, søvnig stemme, sagde Lucy. Arthur, kys mig. I det Arthur bøjede sig, åbnede hun øjnene, og Seward blev chokeret over at se, hvor hårde og stenagtige de var blevet. Van Helsing havde også bemærket noget, og inden Arthur kunne nå at kysse hende, trak han ham væk med al sin styrke. Det gælder dit liv. Det gælder din sjæl, sagde han. Seward, der holdt øjnene rettet mod Lucy, så en vred skygge glide hen over hendes ansigt, og hun bed de skarpe tænder sammen. Et øjeblik efter var hun igen den blege, trætte, døende pige. Hun prøvede at smile, men havde ikke kræfter til det. Det var som om, der levede to personer i den samme krop. Van Helsing blev atter rolig. Kom, min dreng, tag hendes hånd og kys hende nu. Men ikke på munden, og kun én gang. Arthur kyssede hende, og Lucy lukkede øjnene. Hendes vejrtrækning blev mere anstrengt, til den til sidst standsede. Det er overstået, sagde Seward mat. Nej, svarede Van Helsing, jeg ville ønske, det var det. Men det er først lige begyndt. 12. kapitel, side 61. Lucy og hendes mor havde ingen familie, og deres sagfører var glad for, at Dr. Seward påtog sig at sørge for begravelsen. Han fastsatte den til den følgende dag. Indtil da lå Lucy på sit værelse omgivet af en mængde hvide blomster og høje hvide lys. Nu, hvor hun var død, var hun smukkere end nogensinde før, og som timerne gik,
syntes hendes krop, i stedet for at syne hen i døden, næsten lige frem og komme til live igen. Jeg er svært ved at tro, at det er en død, jeg kigger på, sagde Seward samme aften, da han sammen med Van Helsing stod ved siden af liget og indåndede den søde duft fra blomsterne og de brændende lys. Det gør du ret i at tro, svarede Van Helsing. Han forlod værelset og vendte tilbage med den æske hvidløgsblomster, der som sædvanlig var ankommet samme morgen fra Holland. Han lagde hvidløgsblomsterne ved siden af de andre blomster i værelset. Vores forpligtelser over for hende er ikke afsluttet med hendes død, sagde han. Arthur ankom tidligt den morgen begravelsen skulle finde sted. Han var meget nedtrykt, og han havde brug for al den hjælp, hans venner kunne give ham. De gik ind til Lucy, og Seward blev endnu en gang forbløffet over hendes udseende. Hun var så unaturlig smuk, at det skræmte ham. Samme morgen var der kommet brevet adresseret til Lucy. Arthur, der genkendte skriften som Minas, åbnede det og læste det højt for dem. Der stod ikke meget i det, bortset fra, at hun var blevet gift i Budapest, og at hun og Jonathan var vendt tilbage til Exeter. Men Van Helsing var interesseret. Jeg må møde hende, sagde han. Jeg vil bede hende komme til London. Måske kan hun give mig nogle oplysninger, jeg har brug for. Om Lucys og hendes mors begravelse er der ikke meget at sige. Efter de var blevet stedt til hvile i familien Westenrays gravkammer, tog Arthur tilbage til London for at være sammen med sin far, og Dr. Seward tog tilbage til hospitalet. Selvom Van Helsing var en travl mand, virkede han besynderlig uvillig til at tage tilbage til Amsterdam og spurgte, om han kunne blive boende hos Seward. Han sagde, at han håbede at arrangere et møde med Mina, men Seward havde en fornemmelse af, at dette ikke var hans eneste grund til at blive. Venter han på, at der skal ske noget, tænkte Jack. Cirka en uge efter begravelsen skete der faktisk noget. Noget, der på ingen måde havde berøring med deres liv, men som forekom Van Helsing at være vigtigt. De sad på Dr. Sewards kontor en aften og fik deres sædvanlige stille godnatdrink. Som han på dette tidspunkt plejede, læste Seward i en aftenavis fra London. Har de læst om disse overfald på børn, professor? Spurgte han. Det lader til, at flere små børn fra det nordlige London er forsvundet, mens de legede. De er blevet fundet flere timer efter, ofte midt om natten, svage og blege. Og dette er interessant, med sår på halsen. Børnene siger alle sammen, at de mødte en dame, som tog dem med ud og gå en tur. Men ingen af dem kan åbenbart sige, hvad der derefter er sket. Van Helsing tog avisen og læste omhyggeligt hele artiklen igennem. Hvad mener du om det? Spurgte han til sidst. Jeg har ingen anelse om, hvad der kan være sket, bortset fra, at det minder en smule om Lucys tilfælde. Kun en smule? Kære ven, vil du virkelig fortælle mig, at du, efter alt det du har set, stadig ikke har nogen anelse om, hvordan stakkels Lucy døde? Hun døde, fordi hun havde mistet for meget blod. Og hvordan mistede hun det? Seward sagde ikke noget. Du er en klog mand, min ven, men du ser for snævert på tilværelsen. Du tror, vores videnskab giver svar på alting, men du tager fejl. Der er mange ting, som videnskaben ikke kan forklare, og du ønsker ikke at se dem. Både Lucy og disse børn mistede blod gennem et sår i halsen. Fortæl mig nu, hvordan disse sår fremkom. Jeg har hørt om sydamerikanske flagermus, som suger blod af sovende mennesker og dyr på denne måde, men vi har ikke den slags flagermus her i England. Det er rigtigt, kære Jack. Men hvis det ikke var en vampyrflagermus, der sugede Lucys blod, hvad var det da? Seward sagde ikke noget. Han vendte sit blege og bekymrede ansigt mod Van Helsing. De vil have mig til at sige, at det var en vampyr. En menneskevampyr, der lavede disse sår. Men jeg tror ikke på vampyrer. Vi lever ikke i eventyrenes verden. Kun en sindssyg kunne tro på sådan noget. Van Helsing kiggede bedrøvet på Seward. Jeg ville foretrække at være sindssyg, frem for at være nødt til at sige, at Lucy virkelig er blevet dræbt af en vampyr. Men det er ikke det hele. Her skjulte han ansigtet i hænderne, som om han var uvillig til at fortsætte. Tro ikke, at den vampyr, der drak disse børns blod, er den samme vampyr, som drak Lucys. Hvad mener de, herr professor? Jeg mener, Dr. Seward, at den vampyr, der angreb disse børn, var Lucy selv. Fjerde del. London.
side 65. 13. kapitel. Van Helsing kiggede ind i et par meget brede øjne. Tanken om, at den pige, han havde elsket, var en vampyr, en blodsuger, der overfaldt små børn, var ikke nem at kapere for Jack Seward. Van Helsing var sikker på, at der ikke stod noget om vampyrer i nogle af bøgerne i Dr. Sewards arbejdsværelse. Men det betød ikke, at der ikke eksisterede vampyrer. Det gjorde der. Og det var Van Helsing nu nødt til at bevise. Der var så meget, han endnu ikke selv vidste. Men én ting stod klart i al sin gru. Der havde først været én vampyr, og nu var der to. Næste uge, næste måned, ville der måske være tre, fire eller fem. Kun han, Abraham Van Helsing fra Amsterdam, kunne sætte en stopper for dette. Men han havde brug for hjælp. Min ven, sagde han venligt, sandheden er ofte svær at forlige sig med, og jeg forventer ikke, at du, som er videnskabsmand, skal tro på dette uden et bevis. Men jeg kan give dig et bevis, hvis du vil tage med mig. Hvorhen dog? Spurgte Seward tvivlrådigt. Først til et hospital i det nordlige London for at kigge på et af disse børn. Og derefter? Som svar tog Van Helsing en stor nøgle op af lommen. Seward blev bleg. Det var nøglen til gravkammeret. Ikke der, sagde han lavmælt. Hun har været død i en uge. Hvis det var en anden, men nej. Hun var smuk i døden, og jeg ønsker at huske hende, som hun var, ikke som hun er nu. Min ven, sagde Van Helsing, det er fordi du elskede hende, at jeg beder dig at tage med. Selvom vi ikke kunne redde hendes liv, må vi i det mindste prøve at redde hendes sjæl. De ankom til hospitalet ved 6-tiden. Barnet havde det udmærket, og den vagthavende læge blottede hans hals og viste dem sårene. Der var ingen tvivl om, at de var nøjagtig magen til sårene på Lucys hals. Van Helsing spurgte lægen, om han kunne give en forklaring på, hvad der havde lavet dem. Det kan kun være et dyr af en art, en rotte, eller måske en og en flagermus. Naturligvis ikke en af vores engelske flagermus, men en udenlandsk art. Der er mange mennesker, som tager mærkelige dyr med hjem fra andre af jordklodens egne. Den kunne måske endda være undsluppet fra den zoologiske have. For blot et par uger siden lod de en ulv slippe væk. Jeg tror, de er for skødesløse. Solen var ved at gå ned, da de forlod hospitalet. De begav sig til Hampstead, der ligger hævet over det øvrige terræn i den nordlige ende af London. Der spiste de aftensmad, men drak kun lidt. Van Helsing sagde, at det, de nu skulle gøre, krævede, at de var klar i hovedet. De gik gennem mørke og øde gader, til de kom til en lille gyde med en mur til den ene side. De så sig omkring for at sikre sig, at der ikke var nogen, der jagtog dem, og så kravlede de over muren og kom ind på kirkegården. Van Helsing vidste lige præcis, hvor de skulle hen, og snart stod de to mænd foran familien Westenrays gravkammer. Professoren tændte et lys og låste døren op. Så trådte han til side og gav med hånden Seward tegn til at gå foran sig derind. Han gjorde det kun for at være høflig, selvom Sewards ansigt viste, at han ikke var glad ved tanken. Men han tog lyset og gik indenfor. Graven havde været trist nok sidste gang han så den, selvom det havde været dagslys og der duftede af friske blomster. Nu var disse blomster visne og brune, og sølv- og messingbeslagene på Lucys kiste havde mistet deres glans. Hvad de tænkt dem at gøre, spurgte Seward. Det skal jeg vise dig, svarede professoren. Han skruede låget af kisten. Nedenunder var et hylster af bly, som fuldstændig omsluttede kroppen. Men det havde han været forberedt på, og han begyndte at skære blyet op. Han standsede. Dr. Seward stod ikke længere ved siden af ham. Han var gået tilbage til døren. Professor, hun har været død i en uge, sagde han med skælvende stemme, og jeg har ikke lyst til at se hende igen. Bliv her, lød svaret, medmindre du er bange for sandheden. Van Helsing havde lavet et hul i blyet, og nu skar han det op hele vejen ned langs midten. Der var ingen ildelugtende luft, ingen dunst af død. Nu vil jeg trække blyet til den ene side, og du stiller dig over for mig og trækker det til den anden. Så får vi se, hvad vi får at se. De trak blyet til side. Kisten var tom. Bevis nummer et, sagde Van Helsing. Kom, følg med. Han førte sin chokerede og tavse ven ud af graven og bad ham låse døren. Nu venter vi.
Hvis vi stiller os under de træer derhenne, vil vi kunne se alt, hvad der måtte ske. De ventede længe. De hørte et ur slå 12, og 1, og så 2. Klokken måtte næsten have været 3, da van Helsings hånd lukkede sig om Suerts arm. Han pegede på en hvid skikkelse, der kom gående mellem træerne, 20-30 meter borte. Van Helsing forlod deres skjulested og gik hen imod den. Den syntes at få øje på ham, standsede og bevægede sig så bort. Den forsvandt, netop som van Helsing snublede over noget, der lå på den tilgroede sti. Suert, der hørte hans forbavsede udbrud, løb hen til ham og tændte en tændstik. På jorden lå et lille barn, der stadig sov trygt. Bevis nummer 2, sagde professoren, i det han rejste sig fra græsset. Der er ingen mærker på halsen, sagde Suert, som allerede havde undersøgt barnet. Hun nåede det ikke. Men hvis bevis nummer 2 ikke er helt perfekt, vil jeg vise dig det tredje bevis. Så vil du måske tro mig. Suert lagde det endnu sovende barn ned i græsset igen og fulgte van Helsing tilbage til graven. Solen var netop ved at stå op, da de låste døren op, men henne ved kisten var der lige så mørkt som før. Stryg en tændstik, sagde professoren. Kisten var ikke længere tom. Lucy lå der, og hun så ud, præcis som hun havde set ud før begravelsen. Hun var om muligt endnu smukkere end før. Dette ansigt tilhørte ikke en pige, der havde været død i 7 dage. Van Helsing trak hendes læber tilbage, så man kunne se hendes tænder. Se, de er knivskarpe. Hvor mange gange endnu skal de bore sig ind i et barns hals, før du tror på, at vi her har en blodtørstig vampyr, som må tilintetgøres? Suert så ud, som om han ikke kunne løsrive blikket fra det uhyggeligt smukke lig i kisten. Professor, hvad skal vi gøre? Spurgte han. Skære hovedet af hende, fylde hendes mund med hvidløg og hamre et tykt stykke træ gennem hjertet på hende. Men ikke nu. Vi er ikke forberedt på det. Og for at imødegå de farer, der ligger forude, har vi også brug for mere hjælp. Det, jeg har vist dig her i nat, må jeg også vise Arthur Hermwood. Lad os nu gå. De låste graven, så tog de det stadig sovende barn og lagde ham lige uden for porten. Politiet ville snart finde ham. Det gik ned fra højdedraget i retning af London, og det var rart at mærke den varme sol. 14. kapitel, side 69. Det havde været svært at få Arthur med tilbage til graven, men han var kommet, takket være Jack Suert. Van Helsing vidste, at Suerts ord ville have større virkning end hans eget, men han vidste også, at hverken hans eller Suerts ord kunne få Arthur til at tro på, at Lucy var en vampyr. Det kunne kun Lucy selv gøre. Et stykke efter midnat stod de tre mænd, van Helsing med en aflang taske, udenom kisten. Dr. Suert, sagde van Helsing, da vi forlod denne grav tidligt i morges, lå Miss Lucys lig der i kisten, eller ej? Det lå i kisten, professor. Jeg vil nu, sagde han, som om han var en tryllekunstner, åbne kisten. Han åbnede den. Kisten var tom. En langvarig tavshed sænkede sig. Så sagde Arthur lavmælt. Professor, jeg ved, at de aldrig ville kunne finde på at fjerne hendes lig. Hvem kunne gøre sådan noget? Van Helsing svarede ikke, men gik foran de andre ud af graven. Han låste døren og tog så fra sin taske noget brød, der var pakket ind i hvidt klæde. Han rullede det mellem hænderne og pressede det ind i sprækken mellem døren til gravkammeret og stenkarmen omkring den. Han kom også noget i nøglehullet. Dette er brød, som er blevet velsignet i kirken, sagde han. Jeg forsegler graven, så intet ondt kan komme ind i den. Og hvad så nu, spurgte Arthur, der stadig ikke havde forvundet chokket over at finde graven tom. Nu, sagde van Helsing, må I forberede jer på noget meget ubehageligt. I vil få brug for stor sjælestyrke. Lad os vente bag dette træ, hvorfra vi kan se graven. Han talte, som om han vidste præcis, hvad der ville ske. Men selv han følte tvivl og angst. Han blev trukket dybere og dybere ned i den unaturlige verden, der tilhørte de udøde, som vampyrer også blev kaldt. Da han så sig omkring, mente han ikke, at han nogensinde ved nattetide havde set et sted, der udstrålede så meget ondskab. Gravstenene skinnede hvidt som dødes knogler, og hver gang vinden susede, syntes han at høre vingeslag og ting, der bevægede sig i græsset. Han vidste,
at han ikke kunne have opholdt sig der alene. Ingen sagde noget. Selv vinden lagde sig til sidst, og stedet sank hen i en dyb drømmelignende stilhed. Der gik en time, og så kom der en lyd. Jack Seward holdt vejret. Han pegede. Et stykke borte, mellem to lange rækker træer, var en hvid skikkelse dukket op. Den holdt noget mellem armene. Den standsede i en lille stribe månelys, og denne gang så de det hele ganske tydeligt. En lyshåret kvinde, iført ligklæder, kom hen imod dem med et lille barn i favnen. Hun fortsatte, indtil de alle kunne se hende ganske tydeligt. Det var Lucy. Men hun var helt forandret. Hendes læber var våde af det friske blod fra barnet. Det løb ned af hendes hage og farvede de hvide ligklæder, hun var iført. Van Helsing trådte frem. Hun trak sig tilbage med et vredt udbrud, i det hun smed barnet, som hun indtil da havde vogtet, som en hund vogter et kødben. Barnets skængre skrig udløste et tilsvarende skrig fra Arthur, og straks forandrede Lucy sig igen. Hun havde opdaget Arthur, og nu rakte hun hånden frem mod ham på en måde, der var så naturlig, som mindede så meget om den gamle Lucy. Arthur, sagde hun, forlad dine venner og kom med mig. Der var noget så sødt over hendes stemme, at selv Van Helsing følte sig draget af den. Hvad Arthur angik, så stivnede han som tryllebundet. Hun smilede igen, og han gik hen imod hende. Men Van Helsing var parat. Inden Lucy kunne nå at sætte tænderne i Arthurs hals, sprang han frem med sit lille guldkors hævet foran sig. Med et vildt skrig, som om hun havde brændt sig på et stykke rødglødende jern, sprang Lucy tilbage og løb hen til gravkammerets dør. Men der standsede hun igen. Van Helsing havde gjort et godt stykke arbejde. Til sidst løb hun ind i skyggen af et træ. Det eneste, de kunne se af hende, var hendes hvide tænder, der skinnede i mørket. Der var stille. Både de levende og den udøde befandt sig i choktilstand. Til sidst vendte Van Helsing, der stadig holdt sit kors hævet, sig mod Arthur og spurgte med skælvende stemme, skal jeg fortsætte, hvad jeg har påbegyndt? Arthur faldt på knæ og skjulte sit ansigt mellem hænderne. Gør, hvad de mener, der bør gøres. Det kan ikke blive værre end det, jeg allerede har set. Professoren gik tilbage til døren ind til gravkammeret og fjernede noget af brødet. Som draget af en magt, hun ikke kunne modstå, trådte Lucy ud af skyggen, gik tilbage til graven og forsvandt gennem den snævre sprække, han havde åbnet. Han pressede da brødet tilbage. Mine venner, der er ikke mere, vi kan gøre, før det bliver lyst. Hun kan ikke komme ud. Hun er træt og måske også svag, fordi hun ikke har fået ordentlig føde i to nætter. Hun vil snart falde i søvn. Og så, sagde han, vil vi skride til værks. Mens de tre mænd ventede på, at solen skulle stå op, kørte tankerne rundt i hovedet på dem. Himlen blev langsomt rød, og solen stod op. Seward og Arthur ventede på et signal fra Van Helsing, men han syntes ikke at have travlt med at komme i gang. Til sidst trak han et guldur frem. Den er 6:30, sagde han. Vi har en halv time. Lucy lå og sov, og hun var lige så smuk, som hun altid havde været. Arthur, der var så bleg, at han selv lignede en død, græd åbenlyst, da han bøjede sig over kisten. Men Van Helsing følte ikke det samme som Arthur. Han kunne se det indtørrede blod omkring hendes mund. Han åbnede sin taske, og frem af den tog han nogle kirurgknive, en tyk tilspidset træpæl på en meters længde og en stor hammer. Vampyrer kan ikke dø af alderdom, sagde han, men lever videre og suger blod og forvandler andre til vampyrer som dem selv. På den måde bliver de udødes antal stadig større. De små børn, hvis blod hun har drukket, vil der ikke ske noget med. Men de, som giver deres blod for tit, kommer til at elske vampyren og bliver selv vampyrer, når de dør. For dig, min ven Arthur, ville det have været yderst farligt at hengive dig til hende. Men der er en måde, man kan befri de udødes sjæle på. Befri dem fra et liv i ondskab og et efterliv, der er en endeløs straf. Han pegede på hammeren. Jeg mener, det ville være en velgerning at gøre dette og slå til og redde en sjæl. Jeg kunne gøre det, men ville det ikke være bedre, hvis det var den, hun elskede højst, der gjorde det? Min ven, sagde Arthur, fortæl mig, hvad jeg skal gøre, og jeg vil ikke tøve med at gøre det. Du er en tabermand, sagde Van Helsing. Tag denne træpæl og anbring dens spids over hendes hjerte. Og så,
når jeg har læst en bøn for de døde fra denne bønnebog, så slå til i Guds navn. Stadig bleg, men med sikker hånd, tog Arthur træpælen og hammeren. Van Helsing begyndte at læse, mens Dr. Seward anbragte spidsen direkte over hjertet. Bønnen endte, og Arthur slog til af al sin kraft. Det gav et ryk i liget i kisten, som om det havde fået et elektrisk stød, og munden åbnede sig og udstødte et skrig, der fik håret til at rejse sig på hovedet af dem. Hele kroppen drejede fra side til side, og munden med de skarpe tænder blev åbnet og lukket, indtil læberne var røde af deres eget blod. Men Arthur standsede ikke. Hans højre arm hævede og sænkede sig igen og igen, mens han hamrede pælen længere og længere ned, indtil kroppens vilde bevægelser til sidst holdt op. Det var overstået. Inden du forlader graven, sagde Van Helsing, så kig en sidste gang på Lucys ansigt. Hun er ikke længere en af de udøde. Arthur kiggede, og det var sandt. Der havde været blod og smerte, men nu havde Lucy fundet fred. Hun var ikke en vampyr. Hun var den Lucy, han havde elsket, og nu frelst. Han kyssede hende for sidste gang og gik ud i dagslyset. De to læger savede det øverste af træpælen og lod spidsen blive siddende i liget, fyldte munden med hvidløg, skar hovedet af hende og lukkede så kistelåget. Professoren låste døren og gav nøglen til Arthur. Den første del af vort arbejde er overstået, sagde han, men vi har endnu det sværeste tilbage, at finde og tilintetgøre årsagen til Lucys ulykke. Det eneste, jeg ønsker at vide, er, om I er rede til at hjælpe mig med denne farlige opgave. Jeg vil følge dem i tykt og tyndt, sagde Jack Seward. Det er vores pligt at tilintetgøre denne ondskab. De så på Arthur, men de behøvede ikke at spørge ham. Han lignede en mand, der kun ønskede én ting af livet og ikke ville hvile, før han havde fundet den. 15. kapitel, side 75. Således havde Van Helsing samlet en lille hær. Men hvor var fjenden? I Lucys tilfælde havde der ikke været besvær med at finde fronten, men Van Helsing kunne ikke vente på, at fjenden gav sig selv til kende. Han var ikke en mand, der brød sig om at vente. Desuden var der et andet spor, de kunne følge. Det var dette spor, der den følgende dag førte ham til Paddington station, hvor han afventede Jonathan og Mina Harkers ankomst. Siden sin hjemkomst fra Transylvanien havde Jonathan levet tilbagetrukket. Han havde lidt et alvorligt chok, og Mina havde holdt ham væk fra London. Nu havde han det bedre, og hun havde besluttet at tage til London for at møde Van Helsing, der så ofte havde bedt hende om dette. Toget ankom til stationen, og de tog alle tre tilbage til Van Helsings hotel. Først fortalte Mina om sit ophold i Whitby. Han syntes godt om denne unge kvinde, som forstod at træffe de rigtige beslutninger i vanskelige øjeblikke. Så fortalte Jonathan sin beretning, og Van Helsing havde svært ved at skjule sin ophidselse. Men hvorfor, spurgte han, har de ikke fortalt dette til nogen før? Professor, sagde Mina, der gik flere uger, før han var rask nok til blot at fortælle mig, hvad der var sket, og hvem andre end jeg ville have troet det. Van Helsing fortalte dem da alt om, hvad der var sket siden Lucys død. I vil tro på mig, sagde han, som jeg tror på jer. Men som I ganske rigtigt siger, hvem ville ellers tro på det? Det er derfor, kun vi kan bekæmpe denne ondskab. Jeg ønsker, I slutter jer til os. Vi mødes i aften hos Dr. Seward. De, Mr. Harker, ved bedre end nogen af os, hvilke farer jeg beder dem trodse. Mina kiggede på Jonathans blege, rynkede ansigt og hans grånende hår. Hun havde den onde magt, der havde fået den mand, hun elskede, til at se så gammel ud før tiden. Jeg vil hjælpe dem, sagde hun. Hvis Mina hjælper dem, så vil jeg også gøre det, sagde Jonathan efter nogen tid. Van Helsing kunne på den måde, han sagde det på, høre, at det ikke havde været nogen nem beslutning at træffe. Vi venter jer klokken 7, sagde Van Helsing. Ud fra det, I har fortalt mig, kan jeg se, at vi ikke har nogen tid at spille. Ja, måske er det allerede for sent for os. Sådan ligger landet altså, mine venner. Dette er de kendsgerninger, vi har fundet ud af om vores fjende. Som vi har set, er han stærk, men han har også sine svagheder. Frem for alt har han brug for et sted, hvor han kan hvile, mens det er lyst. Hvis vi kan overraske ham i hans kiste, kan vi tilintetgøre ham. Hvis, sagde Seward. Men vi er nødt til at finde ud af, hvor disse kister eller kasser er.
Takket være Jonathan, sagde van Helsing, ved vi det. De befinder sig kun ca. 100 meter fra dette værelse, vi nu sidder i. I Carfax House. I Carfax House, udbrød Jack Seward og Arthur nærmest i munden på hinanden. Van Helsing kunne godt lide at overraske andre, og hans ord havde den ønskede virkning. Carfax er Draculas hus, sagde Jonathan. De må være der. Det forklarer Renfields opførsel, sagde Seward. Det må have været denne Dracula, der har ophidset ham sådan. Ja, tænk, for et par uger siden stak han af og førte os ind på Carfax-grunden, hen til den gamle kirkes dør. Kasserne må være der. Hvad venter vi på, udbrød Arthur. Lad os komme afsted. Ikke så hurtigt. Van Helsing brød sig ikke om hastværk. Vi må først forberede os. Han tog fra sin lomme et lille guldkors og hængte det om halsen på Jonathan, som var den, der stod nærmest, sammen med en krans hvidløgsblomster, som han tog op af en æske. Han gjorde det samme med Seward og Arthur. Men da han kom til Mina, sagde han, Mrs. Harker, jeg vil ikke bede dem gå med. Det vil ikke være noget for kvinder. De har allerede rejst langt i dag og trænger til at hvile dem. Mina sagde, at hun ikke var træt. Hun ønskede at gå med dem. Men van Helsing ville ikke give hende lov, og de fire mænd gik alene ud i natten. Jack Seward havde taget en stor ring med en masse gamle nøgler med. Han prøvede 14 af dem, før den 15. drejede rundt i låsen. Døren gled op, uden at de behøvede at skubbe til den. Det var, som om deres ankomst var ventet. Van Helsing trådte som den første indenfor, i det han med sin højre hånd slog korsets tegn foran sig. Der lå et tykt lag støv på gulvet, og de kunne se mange fodspor i det. Der havde været nogen herinde for nylig, men det de først og fremmest bemærkede, var lugten. Det er hans ånde, sagde Jonathan. Jeg husker den kun alt for godt. De så straks det, de var kommet efter. De jordfyldte kasser lå oven på hinanden langs væggene. Men hvor mange var der? En hastig optælling viste, at der kun var 29 tilbage af de oprindelige 50. Van Helsing bandede sagte. Fjenden var stadig et skridt foran dem. Han begyndte igen at tælle kasserne. 22, 23. Han standsede. Arthur stod og trak ham i ærmet. Har de lagt mærke til, at det er ligesom om, der bliver lysere, sagde han. De holdt alle sammen op med at tælle og så sig omkring. Alle hjørner og kroge i bygningen blev langsomt fyldt med lysende røde prikker. Så begyndte noget at pusle og støje svagt. I nogle tid stod de alle sammen og stirrede. Så forstod de, hvad det var. Kirken var ved at blive fyldt med hundreder, nej, tusinder af rotter. De løb hen mod døren, og rotterne løb efter dem. Der var rotter under deres fødder, rotter, som løb hen over deres fødder, rotter, som kravlede op af deres bukser, rotter i deres hår. Lange, fede rotter hagede sig med tænderne fast til deres tøj. De rystede dem af sig, men flere og flere kom myldrende. Deres lysende øjne fortrængte mørket. På en eller anden måde lykkedes det dem alle sammen at nå hen til døren. Udenfor var de i sikkerhed, men der gik et stykke tid, før nogen af dem kunne sige noget. Når vi kommer tilbage i morgen, sagde van Helsing om sider, må Arthur hellere tage sine hunde med. I morgen, udbrød Seward, jeg ønsker ikke nogensinde at komme tilbage til dette sted igen. Det bliver vi nødt til, hvad enten vi bryder os om det eller ej, lød svaret. Kasserne må tilintetgøres. Men han tænkte ikke så meget på de kasser, de skulle ødelægge. Det, der bekymrede ham, var de kasser, der ikke var der. 21 kasser var forsvundet fra Carfax, og de måtte findes. 16. kapitel, side 80. Der er forsvundet 21 kasser, og de kunne være hvor som helst, sagde van Helsing. De fire mænd sad omkring bordet og spiste morgenmad. 21 kasser fylder temmelig meget, sagde Arthur. Hvis de er kørt væk om dagen, er der måske nogen på hospitalet, der har lagt mærke til det. Carfax ligger trods alt lige ved siden af, og det må være sket inden for de sidste 3 uger. Dr. Seward satte med en voldsom klirren sin tekop fra sig og styrtede ud af stuen. 1 minut efter kom han tilbage til sine forbavsede venner. Han viftede med et stykke papir. Jeg skulle have tænkt på det noget før, råbte han. Dr. Hennessys rapport. Han fortalte dem, hvordan Renfield havde overfaldet mændene på vognen, og hvordan Dr. Hennessy, der frygtede problemer med politiet, havde skrevet deres navne ned. Her er de, sagde han. Thomas Snelling og Joseph Smollett. Renfield må have vidst, at de kørte Dracula bort i en af kasserne.
Dr. Seward's nyhed fik Van Helsing til at få det meget bedre, og han begyndte igen at lægge planer. Jonathan tog til London for at finde fragtmændene og prøve at få opklaret, hvor de havde kørt kasserne hen. De tre andre vendte tilbage til Carfax. I dagslys var stedet ikke så skræmmende, og de fik ikke brug for de hunde, Arthur havde taget med for at holde rotterne på afstand. Der var ingen rotter. Der var heller ikke andet end jord i nogle af kasserne, så professoren nøjedes med at brække dem op og lægge et stykke velsignet brød i hver af dem. Ingen vampyr ville nogensinde kunne hvile der igen. Mina, som så bleg og utilpas ud, sad og spiste morgenmad, da mændene vendte tilbage. Senere gik hun med Dr. Seward rundt på hospitalet. Hun var interesseret i Renfields tilfælde og gik med lægen ind i dennes celle. Renfield var stille, ja, ligefrem venlig den dag. Han kunne tilsyneladende godt lide Mina, og hun spurgte, om hun kunne blive og snakke med ham. Om eftermiddagen arbejdede Dr. Seward. Professoren læste en bog i haven, og Arthur gik tur med sine hunde. Senere kom der et telegram fra Jonathan, der meddelte, at han endnu ikke havde fundet mændene og havde besluttet at overnatte i London. De andre tilbragte en hyggelig aften i hinandens selskab og gik en efter en i seng. Denne fredelige dag havde ikke forberedt dem på den nat, der skulle følge. Klokken 20 minutter over 12 blev Van Helsing vækket af et rædselsslagent skrig. I det han tog noget tøj på, hørte han nogen komme løbende gennem gangen til Dr. Seward's værelse. Det var nattevagten. Renfield var blevet såret. Da lægerne kom ned til Renfields celle, fandt de ham liggende på gulvet. Han var blevet slået så hårdt i hovedet, at kraniet var blevet trykket ind. Han var i live, men trak vejret tungt. Hent min lægetaske, sagde Van Helsing. Vi må lette trykket på hans hjerne. Vi må straks fjerne det knækkede knoglestykke, ellers dør han. Han dør under alle omstændigheder, svarede Dr. Seward. Han er blevet slået med voldsom kraft. Det skyldes ikke bare, at han er faldet. Hvis han i det mindste kan fortælle os, hvad der er sket, kunne det hjælpe os, svarede Van Helsing, i det han barberede det blodige hår væk fra det sted, hvor han ville foretage indgrebet. Resultatet udeblev ikke. Renfield åbnede øjnene, og hans læber begyndte at bevæge sig. Han kom, sagde han. Fortsæt, sagde Seward. Gennem vinduet i tågen, som forleden nat. Jeg vidste, han ville have blod. Mrs. Harker var venlig mod mig. Jeg prøvede at stoppe ham. Han kastede mig om kul. Den stakkels Renfields stemme blev sværere at tyde, og til sidst tav han helt. Han var død. Ingen af lægerne sagde noget. De styrtede ovenpå, mødte Arthur på vejen og løb videre til Minas værelse. Der standsede de og lyttede ved døren. Var det klogt at feste lid til en galnings sidste ord? Dette er et spørgsmål om liv og død, sagde Van Helsing, i det han forsigtigt tog i døren. Den var låst. Arthur kastede sig øjeblikkeligt imod den med en sådan kraft, at den sprang op, og professoren tumlede om på gulvet. Han rejste sig på sine knæ, og det syn, der mødte hans blik, fik blodet til at stivne i hans årer, og et øjeblik magtede han ikke at rejse sig. Dracula stod med ryggen til den modsatte væg, med Mina knudet ind til sig. Hans højre hånd holdt hendes hoved presset mod hans bryst. Ved første øjekast lignede de et elskende par. Men Van Helsing så det åbne sår på vampyrens hals, og blodet, der i en tynd stribe, piblede ned af hans bryst. Han tvang Minas ansigt ind mod sit bryst, tvang hende til at drikke sit blod, som man kan få en kattekilling til at drikke mælk. Det var et held, at Dracula var lige så overrasket som de selv. Hans øjne var som glødende kul, og hans mund stod åben. Han kastede Mina, hvis ansigt og tøj var rødt og blod, fra sig på sengen og beredte sig på at kaste sig over dem. Men nu var Van Helsing kommet på benene, og han hævede sit kors mod Dracula. Seward og Arthur gjorde det samme. Vampyren skreg, og en tåge bølgede ind i værelsen. Da den et øjeblik efter forsvandt, var greven borte. Det var som en drøm, sagde hun. Som den drøm, jeg også havde i nat. Jeg skulle lige til at lægge mig til at sove, da en mand med klare øjne dukkede op ved siden af mig. Han lagde sine hænder på mig, og al min styrke forsvandt. Og så? Hun synes at have svært ved at fortsætte. Så åbnede han sin skjorte og lavede med sine negle en rift i sin hals og tvang mig til at drikke sit blod. Mens jeg drak, jeg kunne ikke modstå det. Mens jeg drak, sagde han,
prøv at fortsætte, kære Mina, sagde van Helsing. Han sagde, nu deler vi blod og sjæl. Du har hjulpet mine fjender, men snart vil du hjælpe mig. Ingen sagde noget. Hvad kunne de sige for at hjælpe hende? Men er det sandt, professor? Fortsatte hun med tårer i øjnene, i det hun greb hans hånd. Er jeg bundet til Dracula for evigt? Når jeg dør, bliver jeg så en af dem? Mit barn, svarede van Helsing, og han så ældre og mere grå ud end før. Du er sammen med venner, som vil ofre deres liv for at beskytte dig. Vi har været uforsigtige, men det vil ikke gentage sig. Hvis Dracula tror, han har vundet noget som helst ved dette, tager han fejl. Vi havde i forvejen grund nok til at tilintetgøre ham. Denne grund er nu blevet 1000 gange større. 17. kapitel, side 84. Da Jonathan næste formiddag vendte tilbage, var han ualmindeligt tilfreds med sig selv. Han havde fundet de 3 steder, hvor tilkasserne var blevet sendt. 5 var kørt til Mile End i det østlige London, 7 til Walworth i det sydlige London og 9 til Piccadilly nummer 118. De bedrøvede ansigter, der mødte ham på hospitalet, forberedte ham på den triste nyhed om Mina. Men det var stadigvæk et chok for ham at høre om det. Og hvis Mina ikke selv havde været så tapper, ville al den krops- og sjælestyrke, som han havde fået tilbage i løbet af de sidste par uger, have forladt ham igen. Det var et trist møde, der fandt sted på lægens kontor. Spillets regler havde ændret sig. Før ville det måske have været nok at ødelægge kasserne og dermed tvinge Dracula til at forlade landet, for han kunne kun finde hvile i jord fra sit eget hjemland, Transylvanien. Men nu var det nødvendigt at tilintetgøre Dracula selv for at redde Mina. Hun havde drukket en vampyrs blod, og ingen af dem vidste, hvor hurtigt ondskaben ville virke. Men nu vidste de i det mindste, hvor kasserne var blevet kørt hen, og hvis Dracula ikke i mellemtiden havde ladet dem flytte til andre steder i London, kunne de tilintetgøres. Dr. Seward fremførte det første problem. Hvordan skal vi komme ind i husene? Hvordan kommer greven ind i dem, spurgte Jonathan. Han har, som vi ved, sine egne måder at gøre den slags på. Men normalt bruger han nøgler, som han må have gemt et eller andet sted. Huset på Piccadilly ligger så centralt, at jeg ville opbevare dem der, hvis jeg var ham. Ja, men vi er stadig nødt til at skaffe os adgang til dette hus, sagde lægen. Det er ikke nemt at bryde ind i et stort hus i en travl del af London ved højlys dag, uden at nogen ser det og tilkalder politiet. Det var Arthur, der kom med svaret. Overlad det til mig, sagde han. Det eneste, jeg behøver, er et godt sæt tøj. De andre kiggede forbavset på ham. Han ville ikke sige mere, men han virkede så sikker, at professoren besluttede at gå med på hans plan, hvad den så end bestod i. De havde kun et problem. Der var ingen, som kunne blive hos Mina. Hvorfor kan jeg ikke tage til London, spurgte hun. Fordi det, vi måske bliver nødt til at gøre, ikke er noget, en kvinde bør se. Professor, sagde Mina, det jeg allerede har været ude for, var heller ikke noget, en kvinde burde se. Men jeg har set det. Jeg tager med jer, og så skal I nok finde ud af, at jeg ikke er bange. Denne gang havde van Helsing ikke noget svar, og Mina tog med dem. Da de nåede London, tog Arthur, der havde skiftet til et fornemt sæt tøj og nu virkelig lignede en søn af en lord, alene afsted fra stationen i en vogn. Giv mig bare en time, sagde han, i det han tog afsted. Præcis en time senere gik van Helsing og Seward op ad Piccadilly. 50 meter bag dem gik Jonathan og Mina, der lod som om de ikke kendte dem. I det, de 2 førstnævnte passerede nummer 118, så de til deres forbavselse, at døren stod åben, og at en arbejder var i gang med at lave et eller andet ved låsen. De ønskede ikke at virke alt for interesserede, og standsede og kiggede på et butiksvindue. Inden Jonathan og Mina nåede derhen, gik døren til huset helt op, og Arthur kom ud. Han gav nogle penge til manden, der tog sin taske og gik. Hvordan i alverden bar du dig ad, spurgte professoren, da de alle lidt efter stod ind i hallen bag den lukkede hoveddør. Arthur smilede. Jeg gik hen til en forretning, hvor de sælger låse, og sagde, at min tjener var gået i byen og var kommet til at tage alle mine nøgler med. Jeg var blevet låst ude, sagde jeg, og spurgte dem, om de kunne åbne døren, og de sendte en mand tilbage sammen med mig. Det var faktisk meget enkelt. Men ville de slet ikke have at vide, hvem du var, spurgte Dr. Seward.
I London vil hvem som helst tro på en velklædt mand med en selvsikker optræden, sagde Arthur. De gennemsøgte stueetagen og fandt kasserne i et ildelugtende baglokale. Der er 9. Gud være lovet, sagde van Helsing. Hvis han ligger i en af dem, behøver vi ikke at lede længere. Han bad de andre åbne kasserne og gik ovenpå til det store værelse, der vendte ud mod gaden. Der fandt han på et bord en hårbørste, en klædebørste og en gammel kop noget vand, der så ud, som om det havde været brugt til at vaske blod væk med. Der var også 2 nøgler. Han tog dem og gik nedenunder, netop som den sidste kasse blev åbnet. Dracula var der ikke, men van Helsing havde heller ikke regnet med, at de skulle være så heldige. Han havde en anden plan parat. Jack, sagde han, du tager til Mile End, og Arthur og Jonathan tager til Walworth. Her er nøglerne. Stop ved mit hotel og hent 2 tasker, der indeholder alt, hvad I har brug for. Mina og jeg vil blive her. Kom tilbage hertil, før det bliver mørkt. De andre tog afsted, og van Helsing og Mina var alene tilbage i huset. De gik ovenpå og satte sig ved vinduet i det værelse, der vendte ud mod den travle gade. De prøvede at lade være med at tænke på kasserne nedenunder, det blodfarvede vand på bordet bag dem og vampyrens ånde, der hang i luften. De vidste, at de var i sikkerhed, så længe det var lyst. Men som eftermiddagen gik og lyset langsomt svandt, begyndte van Helsing at blive nervøs. Tænk, hvis deres venner var blevet forsinket, og en vred Dracula vendte tilbage til huset med sin fulde styrke. Ved 7-tiden blev der banket kraftigt på hoveddøren. Det var Jack Seward. Han havde fundet huset og samtlige 5 kasser, men heller ikke der havde der været nogen Dracula. Der gik en halv time. Det var næsten mørkt, da der endnu en gang blev banket på døren, og Arthur og Jonathan trådte ind. De havde heller ikke fundet Dracula, og der havde kun været 6 kasser i Walworth. En af dem manglede altså. Det var en dårlig nyhed. Deres fjende var stadig på fri fod og havde et skjulested, som ingen af dem kendte. Men han ved, han er i knibe, sagde van Helsing, og han vil kigge til sine kasser. På et eller andet tidspunkt i nat vil han dukke op her, og så må vi være parat. Vores chance for at dræbe ham er lille, men det er måske den eneste, vi får. De ventede i 3 timer i baglokalet, før de pludselig hørte lyden af en nøgle i hoveddøren. Det var tid til at holde sig parat. Van Helsing stillede sig vendt mod døren, med Arthur til højre og Seward til venstre. Mina stillede sig over i en krog, og Jonathan stillede sig bag døren med den lange indiske kniv, han havde gemt til netop et øjeblik som dette. De hørte lyden af tøvende skridt i hallen. Et øjebliks stilhed. Så faldt hele døren pludselig fladt til gulvet, og han var inde i værelset imellem dem. Jonathan slog til, men som en kat sprang Dracula til side, og kniven ramte kun hans frakke og lavede et stort hul. Pengesedler og guldmønter væltede ud. I det van Helsing trådte frem med sit kors i hånden, blev greven gulgrøn i ansigtet. Han smuttede ind under Jonathans arm, netop som Jonathan skulle til at hugge til igen, og i det han snuppede en håndfuld penge på vejen, kastede han sig ud gennem vinduet. De 5 venner fulgte lyden af klirrende glas og klingende mønter, og nåede lige at se Dracula rejse sig ud i gyden bag huset. I håber på at dræbe mig, råbte han. I tror, I har tilintetgjort mine hvilesteder, men jeg har et til. Mit værk er kun lige påbegyndt, og jeg har tiden på min side. Med en behåret finger pegede han på Mina. Hun er allerede min. Resten af jer vil jeg tilintetgøre. Og så løb han bort i mørket. De kunne høre, han tabte flere mønter. Han bruger store ord, sagde professoren, men han frygter os. Hvorfor skulle han ellers have så travlt med at komme væk? Og hvad skulle han bruge alle de penge til? Men han har endnu et hvilested, sagde Dr. Seward, og vi har ingen anelse om, hvor det er. Han bliver hele tiden klogere. Havde han virkelig brug for alle de kasser med jord? Da han forlod Transylvanien, mente han det åbenbart, og det gør han stadigvæk. Men han må da kunne finde nye hvilesteder. Det vil han sikkert hurtigt finde ud af. Han kan endnu nå at slå os. Måske vil han vælge at holde sig skjult i årevis, og til den tid. Hvem ved? De andre vidste udmærket, hvad han mente. Hvad ville der ske med Mina? Kunne Mina virkelig reddes? 18. kapitel, side 89. Den næste dag spiste de morgenmad i tavshed. De var alt for optaget af at tænke over, hvad de skulle gøre.
Minna kom sent ned til bordet. Hvordan har du det i dag, Minna? Spurgte Dr. Seward. Jeg er en smule træt. Jeg har drømt så meget i nat. Har du drømt noget interessant? Spurgte lægen, der altid havde ment, at drømme var vigtige. Minna smilede. Nej, interessant var det ikke rigtigt, kun anderledes. Det var, som om jeg var på en båd og kunne høre lyden af vand. Det var det hele. Men drømmen blev ved med at vende tilbage, igen og igen. Da Dracula angreb dig forleden nat, sagde han da ikke, at du og han delte blod og sjæl. Noget i den retning. Er det muligt, spurgte lægen, i det han vendte sig mod Van Helsing, at Minna i sin nuværende tilstand kan trænge ind i Draculas sind, mens hun sover? Det er en interessant tanke, svarede professoren. Og hvis det ikke bare er en interessant tanke, men en kendsgerning, hvad fortæller denne drøm om vand og så? Hvad skulle han med alle de penge, indskød Jonathan. Han havde så hårdt brug for dem, at han ligefrem standsede op for at tage nogle af dem op fra gulvet, da han flygtede. Kunne det tænkes, at han ville forlade landet? Professoren gav udtryk for noget, de alle tænkte. Har vi haft større succes, end vi troede? Han må givetvis være bange. Han ved, at han kun har én kasse med jord tilbage og ikke kan føle sig sikker i London. Han ved, at vi er efter ham og planlægger at flygte. Til vands, med skib, tilbage til sit eget land. Nej, vi er ikke slået endnu. Jagten går videre. Men hvorfor? Spurgte Minna bedrøvet. Det må da være nok, at I har tvunget ham til at forlade dette land. Behøver I at udsætte jer for yderligere fare ved at følge efter ham over havet? Van Helsing tog begge hendes hænder og kiggede hende ind i øjnene. Kære Minna, vi har en sjæl, vi skal frelse. For en uge siden ville det måske have været nok at gøre, som du foreslår. Nu er vi nødt til at finde ham, om vi så skal forfølge ham til verdens ende. Hans ord fik Minna til at briste i gråd, og selv mændene fik tårer i øjnene. Men Van Helsing fik dem snart til at tænke i mere praktiske baner igen. Husk, sagde han, at vi endnu ikke har noget bevis for, at alt dette er rigtigt. Først må vi finde ud af, om der afgik et skib fra London til Sortehavet i nat. Og hvis det er tilfældet, må vi finde ud af, hvad der blev taget ombord i skibet. Det var ikke svært at få undersøgt. Hvis Dracula havde forladt London, kunne det kun have været med et skib, Tsarina Katharina, som var sejlet afsted med kurs mod Varna kl. 6 samme morgen. Jonathan besøgte senere på dagen rederiet og kom tilbage med en interessant historie. Der var sket det, at en høj, tynd mand, klædt i sort, sent om natten, havde besøgt rederiets kontor og tilbudt en masse penge for at få en kasse sejlet til Varna. Han havde ikke kassen med sig, og kaptajnen sagde, at det var for sent. Han sejlede kl. 3. Men da de skulle sejle, sænkede en tæt tåge sig, og skibet blev nødt til at vente. Så vendte den sortklædte mand tilbage med en vogn, hvorpå kassen lå. Kassen blev taget ombord på skibet, tågen lettede, og skibet sejlede. Mine venner, sagde Van Helsing, da Jonathan havde fortalt sin beretning. Vi skal alle. Ja, alle, sagde han, i det han kiggede på Minna, ud at rejse. Selv med hjælp fra de vinde, som Dracula er herover, vil det tage skibet 3 uger og nå Varna. Vi vil tage med toget og tage imod ham, når han ankommer. Vort næste møde med greven må blive det sidste. 5. del. Tilbage til Transsylvanien. 19. kapitel, side 92. Det var en ulykkelig Jonathan, som steg af toget i Varna i slutningen af oktober. Hans venner gjorde deres bedste for at overbevise ham om, at Minna havde det godt. Det var venligt af dem at gøre det, men han vidste, at professoren og Dr. Seward dagligt undersøgte hende for at se, om der var sket forandringer med hendes tænder, hendes øjne og hendes hud. At drikke en vampyrs blod var som at blive bidt af en gal hund. Det virkede langsomt, men sikkert. Det eneste, der kunne redde hende, var, at den vampyr, hvis blod hun havde smagt, blev dræbt. Der var allerede sket små forandringer med hendes udseende, og til tider var hun besynderligt tavs. Jonathan vidste, at denne tavshed bekymrede lægerne. Deres plan var enkel. De havde sørget for, at der til stadighed blev sendt telegrammer, der fortalte om Tsarina Katharinas færd fra London. Og de havde fortalt rederiets kontor i Varna, at kassen indeholdt 20 koster. Når skibet ankom, ville nogen fra rederiet tage dem med ombord for at åbne kassen. Når de først var på skibet, ville de dræbe vampyren,
og ved den, der prøvede at stoppe dem. Politiet vil ikke kunne gøre noget, for der vil ikke være noget lig, sagde professoren. Kort tid efter, at spidsen trænger ind i vampyrens hjerte, vil hele kroppen blive til støv. Ingen vil kunne bevise, at vi har dræbt nogen. Om morgenen den 25. oktober sad de på deres hotel, da der ankom et telegram. Tsarina Katharina meldte i morges sin ankomst til Dardanellerne. Dette var en spændende nyhed. Der var 24 timers sejlads fra Dardanellerne til Varna, og telegrammet var afsendt den 24. oktober. Det betød, at skibet ville ankomme samme morgen, eller måske om eftermiddagen, under alle omstændigheder ved højlysdag. Men klokken blev 12, og Tsarina Katharina var ikke ankommet. Eftermiddagen gik, og der var stadig ikke sket noget. Der blev rapporteret om tåge i visse områder, hvilket kunne have forsinket skibet. De gik modløse i seng, og mændene skiftedes til at holde vagt hele natten. Den nat drømte Mina igen om vand. I det mindste befandt han sig stadig ombord på skibet. Den 26. oktober gik som den foregående dag. Men så klokken 5 om eftermiddagen kom der endnu et telegram. Tsarina Katharina meldte sin ankomst til Galatz klokken 1 i dag. Galatz lå 300 km mod nord, et godt stykke op ad Donau. 300 km nærmere Dracula-borgen end Varna. Hvad kunne der være sket? Arthur var den første, der sagde noget. Der går et tog til Galatz kl. 10 i aften. Vi kan være der om 12 timer. Arthur var et af den slags mennesker, der går rundt med køreplaner i hovedet. Da de næste morgen ankom til Galatz, var skibets engelske kaptajn yderst hjælpsom. Han havde en sælsom historie at berette. De havde været usædvanligt heldige med vinden, indtil de nåede Sortehavet, hvor der havde været tæt tåge i dagevis. Og da tågen lettede, havde de befundet sig på Donau, tæt ved Galatz. I de papirer, der fulgte med kassen, stod der, til Galatz via Varna. Så da der kom en mand for at hente kassen, lod de ham få den. Og mandens navn, spurgte van Helsing. Kaptajnen fandt et stykke papir frem. Her står det, sagde han. Hildesheim. Han er grosserer. De takkede kaptajnen, forlod skibet og gik ind til byen for at finde Hildesheim. Han vidste ikke noget om kassen, bortset fra, at han fra London havde fået besked på at aflevere den til en vis Peter Skinski. Skinski handlede med de slovakker, som sejlede varer op og ned af floden til Galatz. Skinski var hverken på sit kontor eller i sit hjem. Hans naboer havde ikke set ham siden dagen i forvejen. Mens de stod og snakkede med naboerne, kom en meget ophidset dreng løbende og fortalte, at Skinski lige var blevet fundet død på en nærliggende kirkegård. Halvdelen af hans hals var væk, som om den var blevet et af et vildt dyr. Pludselig stod professoren og hans venner alene tilbage. Naboerne løb alle sammen afsted i retning af kirken. Jeg tvivler på, at herr Skinski vil kunne hjælpe os nu, sagde van Helsing. Men det er tydeligt at se, hvilken rolle han har spillet i Draculas planer. Draculas problem er at komme tilbage til borgen. Han kan rejse med vogn, eller tog, eller båd. Et tog ville være det hurtigste, men der ville ingen kunne passe på kassen, og der ville måske være farlige ophold. Det, at han benyttede sig af Skinski, synes at pege på, at han er sejlet herfra. Her er et kort. Du kender landet, Jonathan. Hvor tror du, han er taget hen? Jonathan kiggede på kortet. Han kendte ikke denne del af landet, men han havde lært en masse af at læse i grevens bøger. Der løb to floder ud i Donau nordfra, Pruth og Sereth. Han vidste, at Pruth egnede sig bedst til bådsejlads, men Sereth støttede til Bistritsa-floden ved Fundu, og denne flod løb tæt forbi den vej, der gik fra Bistrits over bjergene. Følg Sereth, sagde Jonathan. Udmærket, sagde van Helsing. Jeg mener, vi bør gøre følgende. Arthur og Jonathan lejer en dampbåd og tager op af floden. Jack får fat i en hest og følger flodbredden. Mina og jeg tager toget til Veresti og fortsætter derfra mod borgen. Hvis I møder Dracula på vejen, så dræb ham. Hvis I ikke finder ham, vil vi vente på jer i bjergene. Det bliver vores sidste chance. 20. kapitel, side 95. Da Jonathan første gang besøgte Transylvanien, havde de solfyldte dage gjort rejsen til en fornøjelse. Nu var det efterår.
Om morgenen var der koldt og mørkt på floden. Det var ofte toget. Det var rart at mærke varmen, når han åbnede dampbådens lille fyrboks for at lægge mere brænde på. De sejlede dag og nat, og de første to dage passerede de kun få både, og de var for små til at kunne have kassen ombord. Men den tredje dag, da de sejlede ind på Bistrica-floden, hørte de fra nogle forbisejlende slovakker, at en stor båd, der havde sejlet usædvanligt hurtigt, havde passeret dem dagen i forvejen. Dette gav dem fornyet håb. De sejlede hurtigt videre, og snart blev floden smal og fyldt med skær. På et tidspunkt blev båden beskadiget, og det tog dem flere timer at reparere den. Vejret var også blevet dårligere. De befandt sig nu kun ca. 16 km fra Bistritz, og Arthur frygtede, at kassen allerede havde forladt floden. Så da de kom til den næste landsby, forlod de båden og købte et par heste. De besluttede sig til at ride af landevejen mod det sted, hvor de skulle møde Mina og professoren. Han måtte være et sted på vejen foran dem. Professoren og Mina ankom til Veresti omkring middag den 31. oktober. Toget kørte ikke længere, og professoren gik afsted for at finde en vogn, der kunne køre dem de 100 km fra Veresti til det sted, hvor Bistritzvejen gik over bjergene. Han købte også mad og varmt tøj. Vi får måske ikke en by at se igen den næste uges tid, sagde han. Vejene var dårlige, men van Helsing var utrættelig. De gjorde kun kortvarige ophold for at sove og kørte videre og videre og skiftede heste, når de kunne komme til det. De nåede Bistritzvejen anden dagen. Mina havde sovet meget, men hun var holdt op med at drømme om vand. Dracula måtte have forladt floden. Nu, mens de kørte højere op i bjergene, syntes Mina at blive mere vågen og begyndte at interessere sig meget for vejen. Vi skal denne vej, sagde hun til sidst, i det hun pegede på en sidevej. Er du sikker, spurgte van Helsing. Selvfølgelig, svarede hun. Har min Jonathan ikke rejst samme vej og fortalt mig om det? Van Helsing fandt det underligt, men han gjorde, som hun sagde, og to timer efter viste det sig, at Mina havde haft ret. Gennem en lysning mellem træerne så de for første gang Dracula-borgens tåge indhyllede mur. De kørte væk fra vejen og ind mellem træerne. Van Helsing kunne se, at det snart ville begynde at sne. Han lavede et bål. Dernæst tog han en gren, og han og Mina tegnede en cirkel omkring bålet, og i denne cirkel lagde han små stykker af det hellige brød. Så trådte han ud af den og stillede sig og betragtede Mina, der sad ved bålet, så tavs som en død. Mina, sagde han, kom herhen. Hun rejste sig og begyndte at gå hen imod ham, men standsede sig. Hun syntes ud af stand til at tage et skridt til. Van Helsing rakte hånden frem. Kom, sagde han. Hun rystede på hovedet og sank om på jorden. Det var, som han troede. Hun var allerede halvt vampyr og kunne ikke komme ud af cirklen. Men hvis hun ikke kunne komme ud, kunne andre heller ikke komme ind, og han ville være i sikkerhed inde i den, hvis det der var sikkert at være sammen med Mina. Han kiggede på hende. Hun var gået tilbage til bålet og sad nu hensunket i dybe, lønlige tanker. Mørket sænkede sig. Nu og da udstødte hestene forskræmte lyde og trak i de tømmer, han havde tøjret dem til et træ med. Van Helsing gik hen til dem og lagde sine hænder på dem for at berolige dem. Selvom han var træt, vovede han ikke at lægge sig til at sove, før Mina sov, og hun virkede meget vågen. Ved tretiden om natten begyndte bålet at brænde ud, og han skulle netop til at hente mere brænde, før der faldt for meget sne, da Mina sagde, gå ikke ud af cirklen nu, bliv hvor de er i sikkerhed. Han standsede, jeg er i sikkerhed, men du? Mina udstødte en lavmælt, unaturlig latter. Vær ikke bekymret for mig. Ingen er i større sikkerhed for dem end jeg. Han skulle til at spørge hende, hvad hun mente med dem, da hestene igen begyndte at vrinske. Han kiggede og så tre kvinder bevæge sig rundt uden for cirklen som danserinder. Han blev grebet af frygt. Det kunne kun være kvinderne fra borgen, den som havde forsøgt at drikke Jonathans blod. De rakte armene frem mod Mina, som om de ville have hende til at slutte sig til dem. Han kunne mærke Minas stigende ophidselse. Ville cirklen bevare sin kraft? Han turde ikke tage chancen. Han tog et stykke brændende træ og kastede det efter dem. I Guds navn, forsvind, råbte han, og skrigende og sværgende trak de sig tilbage. Der blev atter stille. Han følte sig mere træt end nogensinde før i sit liv.
men Mina kiggede på ham på en underlig måde, og han blev nødt til at se den frygtelige sandhed i øjnene. Det var ikke sikkert at sove ved siden af hende. Hun var næsten gået ind i de udødes verden. Det blev langsomt lyst. Det holdt op med at sne, men himlen var stadig skjult bag blytunge skyer. På vejene viste friske julespor i det tynde snedække de tre ryttere. Jonathan og Arthur havde mødt Jack Seward på vejen den forrige dag, at de kun var et kort stykke bag deres fjende. Tidligt om eftermiddagen kunne de sigøjnere, som slovakkerne havde udleveret kassen til, ses på bjergvejen over dem. Som eftermiddagen gik på hel, og solen langsomt dalede på himlen, stod det alle klart, at det var et kapløb med tiden. Pludselig lød der et skud. Det var lige i nærheden. Jonathan trak sin indiske kniv og huggede hælene i siden på sin trætte hest. Det sidste slag skulle til at begynde. Sigøjnerne var standset og stod udenom deres vogn med knive i hænderne. Van Helsing stod midt på vejen foran dem med en pistol. De virkede rådvilde. Han var alene, og de var mange. Han havde en pistol, men hvis de alle sammen angreb på én gang. De fik ikke tid til at træffe en beslutning. I næste øjeblik kom tre ryttere ridende lige imod dem. Først Jonathan, som svingede med kniven og udstødte vilde hyl. Sigøjnerne var trætte og overraskede. De gjorde først svag modstand, men flygtede snart efter ned ad bjergsiden. Solen var allerede gået halvvejs ned bag bjerget. I løbet af få minutter ville Dracula få sin styrke tilbage, og det eneste de havde glemt var noget at åbne kassen med. De tog nogle sten, kravlede op på vognen og hamrede som gale løs på kassens låg. Tre fjerdedele af solen var forsvundet, og de kunne mærke, at vampyrerne i kassen begyndte at bevæge sig. Deres hårde slag fik langsomt låget til at gå i stykker, og de kunne se Draculas ansigt. Munden åbnede sig, og der kom en sagte lyd. Den onde magt var ved at vågne. Var det for sent for dem? Solen var allerede gået helt ned, da professoren anbragte spidsen af en pæl, som han samme dag havde snittet af en gren, over vampyrens hjerte. Han hævede et stort stykke træ og hamrede det hårdt ned mod pælen. Så længe de levede, huskede de det sidste skrig, Dracula udstødte, i det han åbnede øjnene, og spidsen gennemborede hans bryst. Det fik Mina til at komme løbende frem fra de træer, hvor hun havde gemt sig, og de stillede sig alle fem omkring deres fjendes krop. Omsider standsede armenes og benenes vilde bevægelser, og for øjnene af dem skiftede ansigtet, som stadig var fuldt af had, farve fra hvidt til gult til gråt. Hele kroppen syntes at tørre ind og blive mindre. Efter 5 minutters forløb var den som en gammel grøn sag. Så syntes den at falde fuldstændig fra hinanden. De kiggede, ud af stand til at fjerne deres øjne. 10 minutter efter, at spidsen var trængt ind i Draculas hjerte, var hele kroppen blevet til støv, og den onde magt, der havde levet i den, var ikke mere. Mændene vendte sig mod Mina. Lyset var ved at forsvinde, men de kunne se forandringen. De lange tænder, den unaturlige hudfarve, det sære udtryk i hendes øjne, var forsvundet. Hun var igen den Mina, hun havde været før. Den Mina, der elskede Jonathan. Hun var blevet frelst. Og hermed slutter Dracula af Bram Stoker.